Tschüss. Das wird die Marke Köp im Deutsch sie hinter Athena lei. Som kun giver, hvad hedder det, fortune ting, skulle jeg mene. Hvor meget koster den? Det kan jeg ikke lige præcis huske. Hvor Hvordan køber køber man den? det hen? Jeg tror, man køber det ved Black Market. Den skulle gerne hedde Athena's Fortune Voyage, eller noget sådan stil. Adventure calls. Ellers så er det inde ved Pirate Legend. Athena's Run of the Fierce Haven, er den? Jeg tror, ja. Only legends can lead a crew into the deadly fire chambers gauntlet to the Run of the Fierce Haven. Det koster 50, så jeg har ikke nok. Jeg har nok. Hvorhen? Det er inde i bøk, det er på den, i den blå ting, der er helt det. Den sidste ting, der er op. Med Black Market eller Black Market Archives? Den øverste. Og sådan helt og så er det den, altså den blå der, og så er det den første. Athena's Run of Thieves Haven. Only legend can lead a crew into this deadly five chapter gauntlet set around Thieves Haven. Hey guys, only legends. Det betyder lige godt det. Only legendary until someone proves it real. Nå, jeg købte den. Yeah. Put nice. Them på bone. Put them på bone. Put them på bone. Put them på bone. Bone. På bone. Bone. Put them up on them! Put them up on! Det er fandme længe siden jeg gør det her. Det er dengang den der, Ryan. Ja, du skal lige trykke selv på den. Skal man selv trykke på den? Ja. Hvad er det for at sige? Så ser vi på. Åh, nå da. Og vi skal bare til en ø. Er det den her? Se på, hvad er den her? Det er Thieves Haven. Det tror jeg ikke på. Øen hedder Thief Haven. Er det øen hedder? Jeg går lige ind og henter en inventory mere. Lad os se hvad. Ah, shit. Jeg vil se hvad det var. Den der figure her der. Er der nogle kanoner der koster fucker meget? Nope. Jeg vil have den. I want it. Hold det der. Det ser mærkeligt ud. But I want it! I want it! It looks kind of shy. I got the C7. Looks kind of sus. Så vi skal langt syd. Og lidt land og lidt øst, men mere syd, så vi skal sådan bare lige ud her. Go. Hæsser, hæsser, holde mig. Ah, skal vi skide, kom igen. Det er orden. Kommer du op, Mikael? Kan jeg godt, men... Jeg lige vil gøre noget meget, meget vigtigt. Jeg samler frugt. Det vigtigste. The most important of them all. Det kunne jo være, at han har fået børnene, før han beskudte gilderne. Det tror jeg ikke, fordi han var, han siger, da jeg var dreng. Ja, man kan også få børn som dreng. Ja, men ikke når de er så unge børnene, og han er så gammel. Jamen. Han siger nok bare, at han var dreng, fordi at... Det rimer. Men det kan også være, at han havde fået, han havde donet, sæddonet før jo. Hvordan sæddonet man? Nej, sæddonet før. Altså, guess. Men man skal være 18, og sådan noget, siger man, ja, er man dreng, når man er 18. Ja, men jeg tror, de andre var jo også 18 gået, bror. Tror ikke, at... Åh, mand. Ja, det tror jeg. Jeg synes godt ikke lige, du skal tage den lidt med ro, du. Det kan sådan bare sejle lige ud, så længe vi ikke sejler ind i noget. Måske lidt til venstre, fordi jeg sejler ind i Canyon Cove. Vi er på vej ind i den, mand. Ja, nu er jeg på vej.
a hammer on a milestone. No, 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 no. The morning. Jeg røg gennem sten der. Hvorfor fløj du afsted? Jeg kan ikke tjekke, om vi er ved at køre ind i noget, for jeg fisker. Du gør, hvor du det. I know. That's what I'm doing. Ah, den er fedt, den er i tjerne. Der er ikke nogen fisk, der er tjerne. Det ved du også. Du er der tjerne. Du er ret, mand. Does mean I have to lag it. Hvad for en, vi skal ikke ind i den der lille ø, vel? Ja, nej, vi skal langt ned. Ja. Jeg tror ikke, det var en, jeg skulle lige have nogle ting. Men ja, no. Ja, no. Vi kan vinde. Spillet. Tror det. Så det er ikke en god idé, ha? Jeg skal have 3 millioner. 3,2 millioner, men! Jeg har ikke! Selv før jeg købte alt de shit, jeg havde nu, så har jeg... Jeg havde ikke engang 3,2 millioner. Nej, du havde 1,1 lavet. Nej, jeg havde 2,1. Nå, okay. Lavet. Ah, vent, havde jeg kun 1,1 lavet. Nej, 1,6 fra... Jeg havde en del penge, okay? Ja. Hold kæft, jeg fik en chok, der kom et skelet igennem fucking busk. Jeg fik fucking chok. Hvor er der en Ashen Keymaster? Ikke fordi det gør så meget, jeg kan bare dræbe dem bare for at få et eller andet mission. Velkommen til dig. Are we there yet? Are we there yet? Nej, vi er ikke der yet, ja. Vi er ikke der yet, ja. Jeg fisker Martin, han er væk fra båden, og båden sejler bare. En i øer, kan jeg se. Det ved jeg ikke. Jeg har lige sat væk fra en ø før, men... Du har da skræmmesyg på, eller var det den fra sidst? Nej, vi har sat den på. Den sat den på, ja. Vi sat den på lige da snart vi kom ind. Okay. Hvor er vi ikke der? Rullen. Rullen, ja! Jeg havde ikke lige tænkt over det, men det var. Har vi gjort det fejl? Har vi gjort fejl, Captain? Ja, rulle. Captain! Jeg er helt rolig. Du lyder ikke særlig rolig. Fuck! Min fisk! Min fisk! Jeg kom til at trykke på F, så jeg ramte ned på, den satte mig ned på stigen, og så forsvandt min fisk, jeg var så tæt på at fange den. Fuck. Min fisk. That's bad. My fish. My fishy. Den er kommet med at fange den der fisk der, Mikkel. Den er ikke kommet på ting endnu, så. Kan du se noget? Ikke endnu. What you can feel. Oh no! Bye bye! You will not be missed. Ham der, det der billede, han er der omvendt af fik. Han er fik med minus. Fucking... Det der omvendt der, det er når en flat bot går indad. Ja. Come by! Wrinkly pussy. Look like a poop. It looks like reverse ass. Vi skal bare forbi det her, right? Jo. Så skal vi dreje helt meget til venstre. Han er ved at gøre det. Bare roligt.
Jeg har det, når vi kommer hen til sådan derhen til Thailand, så drejer vi lidt højere. Vi skal mere til venstre. Ja, jeg tænker, det er fint nok nu, så kan vi komme gennem de der to. Så skal du til højre. Ja, men jeg kan godt se. Det er ikke altid, man kan. Det er ikke altid. Lige nu kan jeg. Det er derfor, jeg siger det. Det er bare lidt for meget til højre. Åh, fuck. Jeg er klar nedover med det samme. Og nu skal vi tørre. Kom ikke noget ned. We got this! Det kommer der noget ned. Hvad er mand i døren der. I'm coming home. Jeg tager vand. Det er mit vand. My water! Ja, jeg sætter mig for spiller derude. Spiller? Ja. Det må de ikke. Hvad laver de i vores, på vores ocean? Jeg tror, de er jer også, måske. Nej. Det er et tomandsskib, så det er ikke så farligt igen. Oh shit. De er derude, mand. De har mega cool front figure. Ja, de har også en cool, hvad hedder det? Er det spøgelsestingene? Nej, det er fordi, når du er emissary med hvad hedder det, med en ting, ikke? Hvis du går ind under reputation og tager en eller anden, går ind under en eller anden alliance eller et eller andet shit, og går under deres emissary leader, så kan du se, hvad der rewards er. Kan du lige derhen, Martin? Og der er sådan en sejl, og de der sejl lyser fucker meget op. Ja, det kan jeg se. Hey, vi har klaret den der forholding booms. Det der med at aflevere de der ting der. Jamen, det, vi får dem bare på vores kapitær. Han har tænkt ned i vandet der. Sådan der er fisk i. Oh shit, der er sgu da en. Der er en skelet her med, hvad hedder det, med en big boom. Big boom. Med en hvad? Med big boom. Så jeg kom tilbage med den. Kan du ikke. Nej, det ved jeg godt. Dumme. Så sagde jeg, kan svare ikke. Er du dum eller hvad? Ja. Er du fucking dum, eller er du bare spændt? Alle kæft! Jeg blev rådet tilbage der. Hvad fanden har du lavet? Nå, der var ikke nogen fisk i, men der var nogle pineapples. Næsten lige så godt. Eller noget. Eller noget. What? Er den øje lige ud, eller er den længere hen? Jeg er død, fordi jeg er nødt i min hånd, der står, I have a gift for you. The festival of giving is here, and a present with your name on it. Come find me at tavern. At the tavern. Larina. Hvordan tager man det? Hvad finder hende? Hvordan tager man en screenshot af? Prøv at tænke på den, der hedder print screen. Nå ja, det gør sgu ikke. Jeg er simpelthen sikker på, at den tager screenshot af alle dine screens, mand. Åh, ja. Ja, Sailor for Athena Fortune fik jeg en commendation. Jeg fik ikke noget. Nej, det er fordi, du er derhenne. Nej, jeg fik bare en eller anden commendation for at være Sailor for Athena. Ah. Jeg tror, det er noget med vores. Vi er snart. Der står bare, hvad hedder det, Sail 75 nautical miles on Athena Fortune. Eller hvad er det? Det er så en, der blev opgraderet, fordi jeg allerede... Den går fra 10 til 75, åbenbart. Nej, til venstre, og der er en strand, der er lige der, dreng. Nej, det er sgu til venstre. Unger der dig! Heldigvis ikke. Vi skal også tænke på bunden, Martin. Ja, men bare til venstre alligevel. Vi skal jo bare ind til, ikke? Vi skal ind til den her lille ting her. Hold du ind i den? Nej. Men det går ikke sjovt, hvis jeg vil, ikke? Nå, der døde jeg. Ja, jeg er klar. Go. Ja. Prøv at disse vunden, men det... Vi kommer til at ramme. Jeg går ned under. Det var ikke så hårdt, som jeg troede, vi ramte, men... Det lyder hårdt. Det lyder ikke særlig hårdt, i hvert fald. Der er ikke nogen, der har ødelagt ned under endnu. Det kan godt være, at vi er heldige for en gang skyld. Nej, vi har ikke en jolle eller noget, vel? Fordi så kan bare tage en jolle fra øen. Der synes jeg så to. Ja. 1, 2, 3, 4, jeg er en tavle for en kriger. Er det den, du mener, ha?
Som her, hvor der er chicken coop. Super duper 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 We here, boys! Hvad er det, vi skal her? Bare finde ting, eller hvad? Der er tre skatte. Okay. Hey, vi har været her før. Ja, det har vi. Seven. Vi har været i alle ørerne rimelig herude. Indeed we have. Det er jeg ikke. Tror du det? Det tror jeg. Jamen, der er en anden ø, der er uncharted, som vi ikke har opdaget, eller ikke har kunne gøre en lektion, eller eller. Hvad er den i midten, ø? Jeg har en af dem. Jeg går rundt og kigger på stranden. Du har en, Martin. Så er du så glad, Jørgen. Du har lov til at gøre alle det, jeg deler. Jeg er så glad. Jeg skal ikke hjælpe dig med at finde det. Jeg skal bare lige have ting ind i kisten, ind i ting på båden. Der er to skilder med explosives her. Jeg ramte ikke nogen af dem. Der er ikke explosives, hvad du. Nej, bare normalt. Hvad for en chest er det? Er det den, med guld ting på? Ja, det er der, okay. Hvad var det? Gør det. Døde du? Næh, jeg overlevede. Godt. Get rid of the pinch. Tillykke. Overlevede du? Ja, tillykke. Tak. Tillykke med overlevelsen! Er det din fødselsdag? Er det din gay? Det er bare en lille dang, bare min pick-up under en fuserdyt. Den dag jeg sprang pikken af. Hey, jeg har fundet Jonathan. Åh oh, nej. Det var bare den der ting, der Martin tændte billeder af i går også. Så du har din stream åben på den ene side, du har Discord på den anden, og du har... Hvordan vidste du det? Det kan jeg se, fordi Martin er så... Nå. Hvad er sin billede? Ja. Der er jeg også. Hvad er det her? Der er nogen, der sagde... Oh. It's glorious. Return this love. Fuck er det for en stol? Der er en stol her. Return my stone. Return the ring. Return Frodo. The ring, Frodo. Mr. Frodo. Mr. Oh, Mace. Oh, it's me, Frodo. It's Frodo. Frodo. Oh, I'm Frodo. I believe it's sad, Frodo. It's up, Frodo. You know. Kender du den, når man ser sig i spejlet? Kender du den, når man ser sig i spejlet? Kender du den, når man ser sig i spejlet? Man synes, der mangler noget. Ja, jeg er et pænt ansigt. Ja, jeg er et pænt ansigt. Ja, jeg er et pænt ansigt. Hey, der er captain herinde. Captain! Hvis jeg havde pænt ansigt, ville jeg bruge det. Hvis jeg havde pænt ansigt, ville jeg bruge det. Hvis jeg havde pænt ansigt, ville jeg bruge det. Men det har jeg ikke. Jeg vil prostitueres. Jamen, så kan man også gøre det. For at få nogle penge. For at få din mors røv. Så har jeg en karriere. Jeg har fundet en kaptajn, jeg er ved at drikke kaptajnen ind i løbben. Han har fået en kaptajn, han har fundet en kaptajn. Men vores mission er faktisk... Nej, no, men jeg har fundet en kaptajn, så jeg vil godt dræbe den, hvis jeg må, min lille ven. Det kan du fandme tro, nej. Det kan du fandme tro, nej. Det kan du fandme tro, nej. Din mor, hun er en ko. Nej! Der dukker flere op! Den burde være lige her. Men den er her ikke. Nå, jeg fandt den. Hey, vil du venligst lade være med at skyde efter mig? Det er ret irriterende.
Det gider jeg ikke. Fucking skeletter. De tror bare, de ejer. De tror, de ejer øen, mand. Der kommer flere! Her prøver jeg at grave shit op af jorden. Og så kommer de bare. Hey, Chalice of Ancient Fortune. Der var det Ancient Fortune ting. Don't do it. I will do whatever the fuck I want. What the fuck do you want then? I don't think that's legal. It is. No one would say it's illegal. I think they would. No one. I mean, doing whatever the fuck you want is illegal if you do stuff that is illegal. If you don't do stuff that is illegal. I don't wanna do the stuff that's legal. What if I don't wanna do anything? Oh, then it's not illegal, I guess. Er nogen, der kan finde den sidste, eller fucker jeg rundt? Der er blevet med at komme flere skeletter frem her, okay? Åh, shit! Der er to fucking skeletbosser herinde. Hvor kommer de altså fra? Where are they all coming from? That is the question. Hvad? Jeg ved ikke, jeg eksploderede dem. Nope. Men eksploderede de af sig selv, eller eksploderede du med dem? Jeg eksploderede ikke med dem. Captain, look in Lixbogner, huh? Nu har jeg fundet at dræbe to katten, kommer der ikke mere op? Hallo? Er der mere? Det tror jeg ikke. Are you done? Are you not in the town? Oh, vi har også en puzzle her på øen. En hvad? En skrevet puzzle. Mm. En pus. En pus. You know what? See this. I'm hungry. You know, this game gives you so many fucking missions. You know, this game is actually good. Hvis der er ingen, der kan finde mig, jeg kan ikke bære de her to på samtidig. Jeg er ikke sikker på, om jeg kan finde tilbage igen. I'm scared, boys. Hvad går der han? Er der en, måske en båd herinde? Er der ikke en båd? Har du fået noget, Martin? Nej, jeg er ved at finde den. Den er pretty easy at finde, det er lige her. Nej, det er ikke. Det er der. Så jeg hopper ned på den her sten her, og så er det lige her. Måske ikke lige der, men tæt på. Ja, det er lige der, Jonathan. Hallo, Jonathan. Learn to fucking respect your elders. Den er lige her. Learn to respect your elders, goddamn. Don't you? Lige ved siden af. Første hul, hvis der er noget. Okay. Første hul, ja. Hvad? First time for everything. Yes. Så er den der puzzle, Martin. Finder du ud af den? Der bliver noget med fucking dog fucking skeletter op over det hele. Hvad er det, vi er på? Hvad er det, vi er på? Thieves Haven. Butterfly lookout under. Butterfly lookout. Oh, I'm a booty booty butterfly. I'm a beauty booty butterfly. Hvor er det, vi lige holder henne på øen, så den ikke går hen i skiltet? Vi holder på, lad mig se. E-træffer. Vestsiden. Vestsiden. Lad os se. Der er en jolle. Okay. Du var på. Ah, it's hitting me. Wrong path. Wrong path. Sorry, turn around. Early in the morning. On the butterfly. Under the highest point strike. Jeg er en beautiful butterfly. Sagde, der var en jolle herinde, og der. Skal bare sætte det på jollen. Jeg har sådan en anden ting på jollen, okay.
Jeg går tilbage og henter den anden skelet ting. Der var to skelet hoveder. Ja. Gør det. I'm a beautiful butterfly. You can see the bill in the middle, inner... Hey, for satan, jeg dør egentlig! Find the inner path, Martin. Kig det bill og det inner path. Det var der, hvor vi havde spændt i går også. I'm a beautiful butterfly. Hvad laver du med de her crates der midt i hele? Ja, der er en kiste der. Jeg går ind og kiste, men du finder den anden. Efterlader alle ting til mig. Du er kaptajnen. Jeg har ikke sagt det, kaptajn. Nej, det er også der bestemmer det. Nej, look at me, you're the captain now. Du er lige sådan, Martin. Martin, den var lige der. Ja, den er jo lige der. Light up. Hvordan døde ham der ikke? Take the hunter's tail on the northwest, resting ledge. Hunter's tail, northwest. My god, der er to skelethoveder herinde. Skal jeg så gå tilbage igen? Åh. Oh. Åh nej, de dukker op igen! Ikke dem, men nogle andre. Nej, dem. Early in the morning. What can I do with a drunken sailor? What can I do with a drunken sailor? What can I do with a drunken sailor? Early in the morning. Early in the morning. Min mor, hun er en skrætter. Det kan du lige tro, hun er. Det kan du lige tro, hun er. Det kan du lige tro, hun er. Hun er en scoundrel. Hun er en skrætter, flytter du mig da. Hun er en jab, ja. De kalder hende skrattadu, de kalder hende skrattadu, de kalder hende skrattadu, fordi hun er en ko. Dem kalder hende skrattadu, flyttadu, mada. De kalder hende skrattadu, de kalder hende skrattadu, de kalder hende skrattadu. Exactly. Who are they? And who are we? Who are you? Who are we to disagree? Who are you? Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Someone and wonder yo's yo. Why would I hold a grin? Someone and want to be used by you. That was really just a scene of someone and want to abuse you. Du skræmmer mig, du siger sådan noget! Hvem svarer dig? Du skræmmer mig. Hvorfor? Fordi at du er skræmmende. Why would I hold a grudge against someone? Why would I hold a grudge against someone? Jeg kan ikke finde den sidste ting, Martin, kan du? Selvfølgelig kan det. Of course. Der er fucking chill foran mig! Hey! Jeg ved ikke, om jeg kan finde det. Ah, jeg er ved at gå hen med min sidste skelethoved. Tre skeletcaptains, tre skelethoveder, mand. Hvad er det for noget? De er fucking skelethoveder. Man dræber dem, så går man forbi det samme sted, så dukker de op igen, altså. Hvad fanden er det for noget? De vil have haven, jo. De kan ikke få haven på en, der er stærkere end dem. De kan prøve. I'm stronger! Men de kan flere prøve med, og det er det, de gør. Ja, det er it's better to have tried it. At least commend their fucking efforts. I commend them. I'm commendation them. What the fuck is a grassy lich? I don't know. Some kind of lich. Det lige er. Early in the morning. Fordi jeg fandt den selv. Sådan der. Jeg havde ikke fundet den, da jeg spurgte dig. Endelig fik jeg alle fucking kaptajnhoderne hen. Godt arbejde, Martin. Godt arbejde. Now let's get to the next island. Vi har ikke andre ting her, eller hvad? Vi har ikke andre ting, jo. Vi skal bare over til. Jeg mener ikke, vi har andre ting på den her. Vi lige tjekker hjemme.
Der er andre missioner, der er på Field Saven, Martin. Field Saven. The Crooked Hollow. Agent Spire Outpost. Devil of the Ridge. Er det nogen af dem her? Nej. Sorry, but I do not listen. Ah, det ved jeg godt. I do not listen to the likes of you. I don't listen to people who obviously is weaker than myself. And why would I hold a group of someone obviously weaker than myself? Obviously. Oh. Ooh. Gold. We just got gold. We hit a gold mine, guys. Remember that? Sell. I killed myself. Why the fuck you wanna kill yourself? It's your time. Jeg kommer. Ow. Jeg sanger. Jeg kommer lige snart, jeg kan. Før den kors. Get the kors to the outpost. Who are you to decide? Who decided that? Who decided that? Look at me, I did. Who decided that? Who decided? Darkness, I'm coming! Har du taget Hvad hedder det? Ja, det har du godt. Jollen? Ja. Ja. Ja, man bringer tingene ind. I'm coming because I'm gay. I'm coming because I'm gay. I'm coming in your eyes because I'm gay, my little friend. I know. I'm coming because I'm gay. Oh, it's so hairy! Vi skal mod, hvad hedder det, Crooked Hollow, Martin. Jeg fik lige penge der, i lang grund. Nå, det er fordi, at det var på grund af, at du tog ud fra tingene, tror jeg. For at faktisk, To hvad? Hvad fuck er det der, det hedder, de der treasure chest der? To for tæt. Jeg tror, det er der, vi fik penge fra. 3.000, det er meget. Ja, tror jeg. Det er for noget tidssiden også. Ja, det ved jeg godt, men der fik jeg ikke nogen penge. Tror jeg. Crooked Hollow, I can find Crooked Hollow, man. Kan vi finde det? Nå, skal jeg finde det, hvordan det er hurtigt. Vi må tage, at Crooked Hollow Master. Han er Crooked Hollow Master, på grund af, at han er crook. Så nord og nordøst. Nord-nord-øst, min lille ven. Nord-nord-øst, min lille ven. Jeg kigger på det så mange gange. Vi skal hele vejen omkring. Ja, vi skal bare hele vejen. Jeg tager den midter ting op. Så drejer vi hurtigere. Jeg har en fucking ting hernede, jeg skal lige sørge for, at den ikke brænder på. Jeg skal lige være på, jeg skal lige sørge for, at den ikke brænder på, okay? Er vi drejet nu? Ja. Så kan jeg sætte dem her. Lige derhen, mand. Det er kun 32 km væk. 32 nu. Styrmand! Yes! Vi dør! Åh oh, nej. Please, don't die on my watch. If you die before me, I'm gonna kill you. Oxymora. That's the grandfather paradox. Jeg burde ikke spørge mig. We all get a green lighting on this ship. Green lightning everywhere. Green Lichtenstein. Green Lichtenstein. Lichtenstein.
ting til højre her. Ja, og der er en ting derhen. Det er jo derfra, han. Jeg går ud og kigger på dem her og ser, der er nogle fisk i nogle af tingene. Hey, vi gør det. Nej, det var bare 10 bowlingkugler. Det er ingenting. Hey, der var et stykke. Der var faktisk en, hvad hedder det? En drumstick her, ja. Tjek en drumstick. Hvor langt skal du til venstre? Bare lige nu. Ja, det var fint. Ej, måske en lille smule til venstre. Du skal også altid bare være sådan. Hold nu til sig. Lad os tage tingene der. Der plejer altid at være sådan en masse. Er vi ikke henvendt endnu, nej? Der plejer altid at være sådan en masse. Masse fucking fisk og sådan noget i den, de skib der. Perfekt. Jeg står for sent, fordi jeg tog den. Fuck. Don't stop the music. Please don't stop the music. Music. Please don't stop the music. Please don't stop the music. Please don't stop the music. Skal der spille igen? We did say it. We did say he shouldn't stop the music. Ingen slår, jeg kom op med en stronghold fucking barrel. Slår, skud og det er nu. Skud det for fucking gå op med den lige med det samme. Jeg fandt faktisk noget kødshit dernede. Noget good kødshit. Hvad fortæller det, at jeg er mest spændt for at se kødshit dernede? Det fortæller, at du godt kan lide kød. Den er tyk. Jeg er fucking fat! It's squishy silk. Det må være det, min bot handlede. Eller kan vi ikke reparere den her skib her? Og så sejle væk med det herovre. Helt klart. That's our new ship. Tag et par spande, og så tøm vandet dernede. What? Let's empty the ocean. Let's empty the ocean. I'm gonna die, boys. If I don't get up, I'm gonna die, my friend. If I don't get up, I'm gonna die, my friend. If I don't get up, my friend, because I'm gay. I don't wanna die. I'm just gay. Jeg tror, vi fik det hele. Tror jeg. I don't know, maybe. Altså, jeg har ikke taget det sjældne, men... Jeg tror, det sendes det. Det var bare den der, hvad hedder det... bouncy keys. Reaper's bouncy. Åh, okay. Cool. Let's go. Er det bare øen, der er foran os? Jo. Kan vi ikke sætte hen til den? Ja, jo. Eller hvad? Jeg må bare altså skabe bange. Please don't stop the music. No worries, my friends. No worries. Jeg skal lige til venstre, Martin. Jeg got it. Okay,
Så bare til højre. Ja. I'm trying. Så meget til højre, du kan. Ah, tag fat i tingen, ja, godt. Jeg drejer. Lad det se på nu, lad det se på nu. Tag vanget, manden. Ja, det er for sent. Ah. Jeg er ikke klar. Lige her! Jeg ved, du ikke var klar. Det er der problemet. Jeg sagde jo for sent. Hvad skal vi her? Mission, altså. Kruks, hold op. Lad os lige sørge for at skibet ikke sænge. Nå, skal vi... jeg er i gang. Bare gå op. Jeg er i gang med... Jeg sørger for det. Don't worry about it. Don't you worry, bitch. Skal jeg tage... Hvad hedder det? Vores... Vores... Jolle er, så vi nemmere kan få ting herind. I can do that if you want me to. Wild Harry. Oh, Henry. Oh, Henry, I'm my dad. Oh, Henry, please fuck me in the ass. Oh, I'm gonna... Ved du, der kunne have fældt det her spil? Nej. Hvis man kunne fange en stor hvid af. Eller bare af. Det ville være stort, fordi at så vil folk... Lærer at fange store hvide valer i virkeligheden. Og det vil folk ikke have, fordi at det er farligt. De har allerede lært, hvordan man gemmer mod skeletter, så... Ja, nemme. Har du klar over, hvor mange skeletter er nødt til at kæmpe mod, inden jeg vandt? I guess too much knowledge. Har været op i, hvad hedder det? Det går. There is such a thing as too much knowledge, my friend. Ja, yeah, bare se på Indiana Jones and Crystal Skull, hvor jeg får den der... Nej, det er ikke ham, det er hende, der gør det. I wanna know! Nå, det er hende, ja. Hun tager I wanna know everything. Hun ser godt ud. Hun ser godt ud. Ja, yeah, contact spider, har du en giver sag. Er det vores jobbet, eller er det en anden? Det er vores jobbet. Det er vores job. Jeg har sat dig hen. Må jeg ikke det? Jo, ja, det må du egentlig godt. Bare være sikker. Oh my god! Det var den næste. Discover the beetle at the crossing of the ways where rock cases 7 steps. West by northwest leads to 7 paces west by west, okay. West by northwest. Your mom west is a west by northwest, okay. West by northwest. 7 paces, ikke? Jo. Det er jo det, du sagde. Hvis det, du sagde, var rigtigt. Hvis det, du føler. Den er guided. You got it, man. Hvad skal det være? Jeg kommer. Hvor hen er du? Jeg bruger grøn fire. Jeg bruger for grøn lantern. What the fuck? Grøn lantern? Ja. Jeg kommer. Jeg kommer. Jeg kommer. Hvor hen er du? Jeg har grøn lantern på mig. Nå, er det der? Med der. Og det var på grund af, hvad hedder Mikkel havde grøn lantern på, så de fik grøn lantern. Hvor hen er du? Jeg er under øen. Under øen? Ja. I can't find you. Jeg kan høre nogen skyde. Er det jer? Ja, det er også under. Jeg kommer! Hvad kan jeg gøre? I'm here. Yeah, I get it! Fuck off! Jeg har tid til at grave. Det gør jeg altså selv. Actually. Prøv at åbne den fremover. Nej, det er det jo da! Det er det jo da! Det er første gang, jeg har set, hvad hedder fucking en random af de der ting, der er væk fra de der shit der. Jeg ved ikke, hvad du mener. Ja. Yeah. I know you don't. Jeg ved godt, hvad du mener. De der grønne, de der andre farvede skeletter. Just one in the wild. Der er faktisk på kappen. Jeg er ikke mere ved den her ø, vel? Nope. Tror jeg ikke. Nope.
Vi skal tilbage til Thief's Haven. Er du sikker på, at vi gemmer på den ø? Vi har ikke været på den ø. Har vi ikke sådan... Er det ikke sådan... Nå, det er den ø. Nå, du har ret. Det er en anden ø. Vi skal dreje direkte tilbage til den samme ø, vi kom fra. Jeg kommer. Vi skal tilbage til Thief's Haven, så... Hey, der er et skelethoved her. Syd-sydvest. Hvorfor er der et skelethoved her på gulvet? Uden nogen tager det. Hvorhen er vi der? Det kunne være den. Jeg kommer. Der er skelet til mig! Det er fint nok, jeg når det. I'm gonna make it, boys! Er du ved at dreje den? Er vi ved at dreje den ordentligt, mand? Ja, den er drejet ordentligt. Er den drejet ordentligt, ja? Jeg var lige op at tjekke ind. Er du det, du siger? Nu begynder jeg at sange. What are you saying, bitch? Jeg ved ikke, om du hørte det, Mikkel eller ej. Det er en ancient score. Yep. En ancient score. Nice. Var den bare på jorden derinde? Den var på jorden derinde. It's pretty important we have shit like that. Ja, yeah, det er derfor jeg kom med den. Altså... Ja, men vi overså den ikke særlig godt. Da! Dude. You know, you know? I'm repairing the ship. Don't be sassy with me. I'm not sassy, I'm gassy. I'm not gassy, I'm just your mom. Ha. They call me Cinderella. Because I like to... Kill ya. Cinderella. I like to sin. But I don't get it. I like Nutella, cause I'm Cinderella. Patella. They call me Cinderella, the Nutella Queen. Hey, der er sådan en ting, vi kan sælge. Hvad hedder fisk, vi lige hen til højre, så jeg tager bare en lille fisk, så går du hen. Hvis du kan det. Hvis jeg vil. Hvis jeg må. Hvis jeg vil. Høj! Høj! I'm gonna swim. I'm gonna swim like a bitch. Fuck, come on! Hvad er der en båd der? Early in the morning. Early. What the fuck? Den der merman, han stod i vejen for mig. Fuck ham. Hvordan kan jeg være bekendt at gøre sådan noget? Det er hans job. Nej, jeg skal ikke stå vejen! Jeg skal hjælpe mig! Jeg skal ikke stå vejen, mand! Det hjælper mig, der står i vejen! Eller noget. Ja, fint. I'm swimming because I am a man. I'm swimming because I am a man. I'm a man early in the man. Manning. I like to swim because I'm a man. I like to swim because I'm a man. I am a man. It's debatable though. Ja, tak. Det er farligt nok at se fucking vandet her i. Nej. It's so fucking beautiful. It's a beautiful, like diamonds in the sky. If you look closely, you can see. Ja, og det er bare din settings, Martin, der er fucked. Together. Nej, jeg kunne se det, dengang jeg havde det fuldt op. Jamen, det er dine settings, ja. Ja. Nej, jeg tror bare, jeg ser bedre. Det er dit hus, det tager sammen, mit hoved gør ikke. Prøv til højre. My head is a fucking scratter. Altså højre! Jeg kommer hjem! Pas. Early in the morning. Det her burde være nok. Måske lidt sent, men det går. Har vi nået det. Perfektus. Vi ramte ikke noget. Nej, for en gang skyld. Og i går? Hvad skal vi have? Og den samme fucking... Ja, der er endnu flere chests den gang. Hold kæft, der er mange chests.
Hold nu kæft, der er helt seks, mand! Hvorfor flyver ikke, hvis der er sådan her? Så er de fleste af syde. Syde ikke. Ja, der må man bare sætte grav random og se, om man får den. Ja, Mikkel, det er måden, man gør det på. Trust me. Trust me, I'm an engineer. Trust me, I'm a fucking dækker. I'm a digger, my nigger. I'm a digger, my nigger. I don't get it. Get that's funny. I don't get it. Yeah, I think a commendation. There we go. Fuck off, skeleton. Piss off, ghost. Piss off, ghost. Oh shit. Hvor skal han have en exploding barrel om der? Jeg kan ikke lide. Der er ikke nogen skud til at klare ham. Oh fuck. Jeg er død. Jeg kan ikke høre ting eksplodere. Nej, det er ikke fordi jeg er død til den eksploderer, det er fordi jeg stod. Jeg graver random, nice. Og så fandt jeg den. Nice, Martin. Altså, det var, jeg vidste godt, det var skyde mod, så jeg græd bare random herovre. Jo, det er en, hvad hedder det, engine. Ja, trust me, I'm an engineer. Trust me, I'm a digger. Man nigger. I'm a digger, man nigger. I'm a dude that digger. With my nigger. When we go out, we go to figure. I'm gonna take this with me. Men det er nok et andet sted her, jeg har lige gravet en her. Det har jeg ikke ham, Mikkel. Let me dream! Sorry. Du kunne mærke, det var mit fucking... Mit ar, der var... Der er fucking... Der er lige en lyn, der gjorde der. Jeg kan ikke høre på dig. Ja, og det må jeg tæt på. Hold nu meget tæt på. Der står en skaldet mand, der kigger igennem vinduet. Det er Voldemort. That's pretty funny to be honest. Hvad vi gør, hvis der lige pludselig står en mand ud foran hans vindue og kigger ind? Så vil jeg sige, what the fuck laver du? Jeg vil se meget mærkeligt på ham, så vil jeg låse alle døre, og så vil jeg ringe til politiet. Det kommer helt an på, om hvordan det ser ud, når jeg kigger. Vinker han, eller kigger han bare? Jeg kan bare sådan random med sådan en åben look, der ikke er sådan skaldet. Har jeg nogen, som fortalte, der var en, der stod ude for mit vindue og bankede på vinduet? Hvad sagde han? Hvad hedder det? Et eller andet, han spurgte, hvilken opgang det var, fordi han havde låst sig selv ude for opgangen eller sådan shit. Så han ville ind igennem dine ting? Nej, han ville bare have at lukke op for opgangen. Nå. Men det var ikke den rigtige opgang. Nå. Så jeg sagde til ham, fuck off. Fuck off, ghost! Piss off, ghost. Kan de ikke stoppe med at blive ved med at komme op, mens jeg er i gang med at skal grave? Nej, du fandt den. Ja, men de fucker mig op, mand. Nu dør jeg. Ja, fucking. Hvordan flyver du? Ja. Why do this to me? How could this happen to me? I didn't make mistakes. It just happened for no goddamn reason. Yeah. How could this happen to me? I made no mistake. It just happened for no goddamn reason. Your mom is so gay. She's pretty fucking gay. Yes. Yeah. She's pretty fucking gay. She's pretty fucking gay. Skeletter. Især når der lige pludselig, man står der ikke og skal til at grave en shit op. Og så kommer der bare tre skeletter op, som alle sammen har blunderbuster. Og jeg har ikke brug for det shit lige nu. I don't need this shit right now in my life. I don't need this life in my shit. Jeg er allerede død der en gang, fordi der var et skelet, der hoppede op med en gunpowder barrel, og havde ikke noget til at skyde med. Og så vender jeg mig om, så der står der et skelet med blunderbuster og dræber mig. Damn. Fuck, de gangede op på dig. De gangede så fucking meget op på mig. Stop med at skyde blunderbuster i min hoved! Har du prøvet at skyde tilbage? Er du angry? I'm angry, and you do not want to see me angry.
Men du er rimelig tæt på herovre. Jeg tror, det er dig, der går. Så kommer der fiskegøtter, kan jeg høre. Kom nu, kom! Det er sådan der. En firebomb crate. Uff. Er der bare flere skeletter, der har løbet efter mig nu? Why am I stuck with all the fucking skeletons? Why are we still getting hate? Why are we still here? Just Josefa. Oh my god. Jeg lever op, man. Jeg lever op. Ikke det, jeg vil sætte. Ikke det, jeg vil sætte. Okay. Hey, drengen ville ikke være fedt, hvis der var fucking skins til det her. Det ville ikke være fedt, hvis skins til bananerne. Kunne ikke være fedt, hvis der var skins til sapphire. Okay, nogle af tingene er fint nok at være skin til, men ikke til bananerne. Kunne det ikke være fedt, hvis der var skins til... Alting i verden, så why banana? Why the banana? Kunne det ikke... Slød dig. Nej. Kunne det ikke være fedt, hvis der var skins til sapphirerne, så de ikke havde blå farve? Jo, mega fedt. Så de havde grøn i stedet for, eller hvad? Kunne det egentlig ikke være rimelig cool, dreng? Ja, det var fucking cool. How could this happen to me? Var 1-7, kunne du blive sikker på en 3-kuglighed? 3-kuglighed? Nej. Yeah. 3 kugler? Nej, det er sgu ikke normalt. Hvor er vores båd hen? Herude til venstre. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg blev lige irriteret på Samuel i går. Nej, ikke der. Hvad? Jeg ved ikke hvorfor, men jeg blev irriteret på Samuel i går. Hvorfor? Jeg er irriteret på Samuel hele tiden. Jeg synes bare, det var ikke lige... Det var ikke lige tid, så jeg kunne håndtere ham. Hvad? Kan man godt høre det. Hvad? Man kan godt høre det. Det er ikke så meget det der med, at han har en anden mening, det er bare fordi... Hvad fandt man den? Der var mange ting, der var at unpack. Tweet en Ita, jo. Okay, jeg synes, det er lidt mærkeligt. Jeg så et klip med Sydøen Nita her, nu vi snakker om det, hvor det var, at hun græd, fordi at en af hendes tech havde faded away, og så det var hun glad for, fordi at nu kan ChatGPT ikke drille hende længere med at sige banana, og så hun aktiverede hendes tech. Mhm. Okay, der er en fucking... Så det er ikke all roses og fucking... Roses og red. Du er lidt for blue. Your mom is gay, and so are you. Så, men altså, sådan kan det gå. Flere skeletter! Goddammit! Der er skeletter over det hele, mand. Jeg kan fandme skeleton over dig. Hvad skal jeg tage? Der er for mange skeletter. Der er 4 skeletter herovre med fucking gunpowder barrels. Så det er godt, du har lavet din gun op, så. Hvor er... Jeg har ham i skibet! Og det er derhen, okay. Med nord og nordøst. Ja, jeg fandt det. Jeg har 2 ting herover. Alle de skeletter, hvor kommer de fra? Jordan sommer dem for at drille mig. Jordan sommer dem. Han er necromancer. Necromancer. Han er necromancer. Necromancer. Prøv at komme langt nok væk fra den der skelet, der er før den eksploderer. Hvis du har fået på dig. I didn't get far enough away. I didn't. At the end. Kister, eller gravtænk, ting op. Ja. Jeg skal op til den der, jeg havde. Okay. Var i gang med at grave op, men ikke den at grave helt op. En fordi der var, fordi der lige spawnede 5 kamikaze-bomber. Bum, I don't want kamikaze. Leave me alone. I just wanna dig up. I don't want those... Fucking agent freaks. Og så når jeg kommer på øen igen, så kan jeg bare høre der 1000 fucking skeletter, og tænker, oj, it's my time now. It's my dim. It's my dim now. I can feel it, it's my time now. Fuck off. My time has come. Fuck off. Hey, I fandt en ting. Fuck off. Hvad er du, Mikkel?
Hvorfor graver du her? Nej, jeg skraver sådan cirka, hvor det er hen mod, at det er tæt på. Okay. Det er ikke tæt på, eller hvad? I'm not sure. Der er sådan en, der er herinde nedhænden, tror jeg. Jeg ved ikke, om det er den, du er på vej hen mod. Nej, jeg er på vej hen til den, som jeg ikke fik gravet helt op. Fordi at se, der er en mod. Det forsvinder lige så snart, man har fundet den. Nå, der er en... Nå, måske længere ned. Så er jeg den eneste, der ved, hvor den er henne lige nu. Nordøst. Nordøst, så det er herhenne et eller andet sted. På spidsen et eller andet sted. Basic. What the fuck? Nej, jeg eksploderede tønd, mand! Hvor han var? Det var lige her i nærheden, men nu skal jeg lige huske præcis der. Jeg vil gerne vide, hvor mange gange, at der har hørt eksplosioner på den løg her. Bum bum. 30, mindst. Der er også 3 gunpowder barrel heroppe. Oh my god. Gun Peter. Peter putter, Peter putter. Peter Pan. John, I done a ganache. Du er tæt på mig, men ikke helt. Aaaaaaah! Det ved du, jeg har dig, Mikkel, jeg har dig. Kill me. I'm getting summoned back to the life of the living. Guten Tag. So I became German. I became German. Den er dernede, Mikkel. Ja. Hey, der er ting hernede. Der er ting, der kan skyde med... Der... Okay, jeg ved hvad, siger han. Lim op. Why? Fordi at så er de døde. Og jeg har ikke noget at skyde med, så. Easy. Jeg kan se nogle folk rimelig langt væk. De kommer op, Mikkel. Nu igen. Og endnu en. Nå, Jonathan, jeg er klar. Den er her. Lim op, Jonathan. Pas på, Mikkel, når du kommer op. Tag den der blå Sofia. Så er det Sofia, Mikkel, tog den. Jeg har tog den. Er det det? Okay, godt. Ja, det var den, det var de, det her, der det var egenslæg i en ting. How could this happen to me? Some fucking skeletons, they're worst when... Men you not have a skud in your shot. Cause I don't care about it. I don't care weapons. I don't carry weapons. I don't care, I don't have a carry on. My way is on. Kan du finde den anden, eller skal du have hjælp? I'm on my way. Har du fundet den? I'm on my way. I'm on my way to the darkness. I got to do what journey you learned. But I know better. So wake me up, wake me up, bo wa. Ba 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 ba. Don't you cry no more, Sue. Bam bam bada badam bada badam bam bada badam bam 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 bada badam bada bam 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 bam. Så det her er en eller anden sted. Hej, Jonathan. Er det her omkring, right? Er det ikke her? Iris, er det forkert? Prøv at prøve igen. Hvad sandt? Fucking, den er shit. En worm? I found a worm! Der. Oh, fuck, jeg var på den anden side, end jeg var den var. Easy peasy. Snakker vi ikke om, okay? Løb, Jordan! Easy peasy, next island, easy. Chapter 4. Chapter 4, your mom is a whore. Chapter 4. Chapter 4. Nu skal vi til Crooks Hollow. Det er virkelig regnet med, hva'? What? Skal vi tilbage? Den havde jeg ikke regnet med, mand. For helvede. What the fuck, dude? For helvede, mand. Hvor fuck skal vi hen? Vi skal tilbage, man. Vi skal tilbage til fremtiden.
to the future? Back to reality. Ooh, a ghost back gravity. Back to reality. Ooh. The ghost gravity, oh, the ghost manatee, oh, the ghost manatee. Oh, the ghost manatee, she is a part of the Avengers. I mean, the Guardian of the Galaxy. Guardians of the Galaxy. Oh, there's manatee, she's part of the Guardian of the Galaxy. Er det ikke Malte, jeg tror, at hun engang ikke var part of that chat? Hvem? Manatee? Hvem fucking norm? Oh, yeah. The Asian, the Asian shit. The Asian with the Asian. The Asian woman. Fuck, vi har meget kørs. Hvorfor kan man ikke sælge kørs på lidt, altså? You are very ugly, yes. Hvorfor vil du sælge dem, når du skal bruge dem? De er mega gode i kamp. Ja, yeah, men hvorfor kan man ikke sælge dem? Hvis de er mega, altså, de er mega gode i kamp. Jeg har brug for 3,2 millioner i år. Jeg har brug for at sælge alt, hvad jeg kan sælge. Actually, if you don't mind, it's just the doctor. Doesn't even matter who I'm talking to. Oh yes, you wanna be Einstein, Manchester stars. Something, something. Your mom is gay. Something, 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 something. Så skal vi bare mod nordøst. Du har et kys. Ja, tak. Giv mig et kys. Du lovede mig. Du lovede! Hey, der var faktisk en mission her på Thief's Haven, men det hører vi ikke. Nej, det kan vi ikke nå nu. Nej, det er bare en dum lille en. Vi kan ikke nå det nu. Det er bare en, der vil give os et eller andet shit. It's impossible. Åh, oh, kruksalo. Vi drejer for meget, det ved godt ikke. Det er ikke meget, der drejer. Han drejer så. Men hvis du ikke styrer, og jeg ikke styrer. Hvad styrer så? Wait, I'm not driving! And if I'm not driving, and you're not driving, then who is driving? Oh. I mean, I'm not driving, and you're not driving, then who's goddamn driving? Because it's not- Then who got the rudder? I don't got the rudder. I don't got the ship. Do you got the ship? De Jean, mademoiselle. De Jean, what the fuck is going on with the gun? De Jean. The gun? Yeah. De Jean, din mor har en gun. Du lukker spaghetto. Mere af jætto. Det betyder, at jeg kan lide spaghetto. En jætto. Jeg kan se, det er jo, skal vi komme op med den. Ja. Gode tider. Gode tider. Er der noget? Ja. Vi var nærmest to steder på Vietnam skole. Vi var for det meste nede ved biblioteket, ellers så var vi op i ved den der trappe op til det der rum om på. Yep. Det var der, der var aldrig nogen. Der var aldrig nogen der, så det er meget godt. Mm. Perfekt. Hallo? Ja, der var en gang imellem folk, der kom ned til os biblioteker. Ja. I don't like that. Og we were like, fuck off. Fuck off, bitch! And we're like, fuck off, you're fucking cunt! Fucking cunt? What? You're fucking cunt. I wanna fuck you cunt! Fuck, vi havde en anden mission med på P7. Det har vi fundet ud af, men du var ikke på det tidspunkt. Jeg var high ved. Du fandt ud af, der var en til. Ja. Men det går nok, du. Det går nok. Jeg tænkte så. Jeg tænkte. Jeg tror den går, Martin. Går den, så går den. Det er først lige at græde. Se om du kan ramme en af de her ting, der ikke er en ting. Prøv at tage den. Se om du overhovedet kan ramme noget. Der er ikke noget i. Nej, jeg tog det. Fuck, ja, så glemt. Make it down. Skal vi ikke skulle tabe den? Ah, behøver vi ikke. Det behøves ikke. Nej. A firebomb crate. Nice. Mm-hmm. Oh, der kommer Chewie. Nej, han kommer lige under os. Jeg har gjort det. Hvor blev min taxa? Den er rød. Sort. Så er den sej. Det er da sej, du. Hvordan angriber? Hvordan angriber den også? Vi har ikke angrebet den.
Skal jeg reparere? Ja, ja. Ja, så gør det. Den er fandme aggressiv. Det er fordi den er rød. Den har den tid på måneden. Fordi den er rød. Og den er så aggressiv. Har du aldrig nogensinde haft en dansk time? Hvis den var blå, så ville den ikke være så aggressiv. Rød betyder kærlighed, og den elsker båden. Har du aldrig nogensinde været på rød team i Aarhusen også? Jeg kan godt lide, rød er både kærlighedsfarve, men også vredes farve. Det er samme. The same thing. Same. It's literally the same thing. It's the same picture. It's literally. It's the same goddamn thing, mor. Er det den livet, vi skal være med? Mhm. Cool. You know. Don't you recognize fucking Crook Solo? No, I do not. We've been there. Do you recognize? The real nigga recognize real. Real recognize real. Skal vi? Er det en rigtig side at være på, eller skal vi komme dreje venstre omkring? Nej, det skal bare være der. Fuck. Martin, hvor bare lige af. Hvad fuck er den her røde tornado om bagved? Det der er shit der. Hvad for noget shit? Det der shit der. Det er shit der, Mega. Nej. Det, jeg mener, det er en boss fight. En boss tight? Hey, vi er Cook Solo boys. Ja, toss tight. En boss tight? Ass tight. Ass tight. Ja, mega tight. Prøv lige at se, der er næsten ikke nogen bot der, man. My god, det er the devil's anus. Er du klar, Mega? Devil's anus. Jeg er klar. Jeg tager den, så tager jeg den, og kommer lidt længere ned. Nu. Lidt langt væk, mand. Nah, det er godt nok. Vi skal bare aflevere alt shit, right? Nej, vi skal ikke aflevere noget, Mikkel. Vi skal finde noget. Men vi har en mission. Nej, det er Crux Hollow. Det er Crux Hollow, det er ikke det, vi skal aflevere. Okay, fuck it. I don't know, jeg er dum. Her er Starscreener. Badam, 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 badam. Sunstone in the bay. Se glancing light. Okay, jeg ved godt, hvor den er han. Hey. Ja. Fandt Sunstone sidst. I'm gonna kill these skeletons while they're out of the way. Damn, der er ekskursion. Der er en captain herinde. Derfor. Captain. Ja, en captain. Det var næste. From the sunstone in the bay, through the roof, stride northeast to the palm tree. Northeast, to the east-east, and your mom is a beast. Northeast, north east, far far. North east. Fy, fy, ho, from. North east from home. Shit. Ja, der er så mange fucking, der kommer op med de der fucking ting. Yep. Jeg synes ikke, der plejer at være så mange. De har oppet fucking difficulty. De har oppet fucking spawn rate. Jo, spawn rate. Det er fordi, vi er private legend. Ja. Skal du ikke undre mig? Nej, jeg tror ikke, det er sådan, det fungerer. Måske? Jeg sagde, du skal ikke undre mig. Og jeg sagde, jeg tror ikke, det er sådan, det fungerer, men måske. Bare smid tingene, jeg tror godt, hvis vi bare smid tingene på, hvad hedder det. På sjov, fordi vi kan nok godt nå den med den der ting that's der. That's for sure. That's for sure, huh? Jeg er fuck. Hvorfor du fuck? Hey, final chapter. Den er rød, den der. Vi har ikke rød. Nej. Hvad gør vi så? Jeg tror, man kan dræbe med, hvad hedder det, med throwballs, hvis det skulle være. Nej, tror jeg ikke. Jeg prøver bare at fejre. Han dræber mig, Martin. Jeg dør nu. Han kommer, har vi rød? Fanden, du død? Ja, det er jeg. Har vi har ikke rød? Dejligt her, lige skeletter, man ikke kan kæmpe mod, eller? Hvad er det rød? Det er ild, right? Fanden, hurtigt, væk! Løb! Jeg kommer! Oh, what a fucking surprise! What a life! What a time! What a beautiful light! 6, 7, 8, 9 skatte på den ø. Hold da kæft, har du tænkt til the bone, eller hvad? Det er bare mere guld, Martin. Ja, yeah. Jeg skal have 3,2 millioner, så. Den brænder! It's burning! Damn, den har burning. Jeg kan sådan set lige så godt tage en, men jeg mener du? Jeg tror ikke, man kan skade den, Martin. Nej, jeg har prøvet. Jeg ved ikke. Pa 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 pa
What the fuck say? It's the secret of the fox. An ancient mystery. What does it say? Will we ever know? Right, this shit, man. Oh my god, please don't come in here. Max is green, story speed that all. Yo, my Max and Dom. It's good, my harpoon. Jeg er ikke tilbage, jeg er på vej, jeg kan ikke finde ud. Har du ting, eller hvad? Du har ikke fået nogen ting, vel? Nej, ikke endnu. Jeg dræbte en skelet. Nej, Martin, jeg har ikke fået den. Fordi jeg dræbte en skelet, der stod foran med et gunpowder barrel. Og fik gunpowder barrel i stedet for. Hey, Jordan. You want, ja. You wanna give me a lift? Det er ikke, når du begynder, for fanden. Gå, Martin. Jeg går om med den her, for en sikkerheds skyld. Hey, I just met you. And this is Gracie. But here's my number. But here's my gamertag. So Rock. Add me, maybe. I get it. Hey, I just wanna play with you. Some fucking league. So please. So please fuck me. I am desperate. Right in the popo. What? My name is Pussykiller24. My name is Svaya Pussy, your mom is ugly. And so are ye. I want to fuck you. No, don't matter, had sex. Don't matter, had sex. See you, ooh, I just had sex. We are silent in two fucking ear. Hvad det gjort, man? What have you done? That's done, skimmy ass, man. Jeg tror, jeg slår ham uden på stikken. Fuck, siger du? Jeg tror, på fyr er fældet. Jeg tror, jeg elsker. Jeg kunne lære at lige køre, hvad du sagde. Jeg tror, jeg har set ham på skibbel. Han står og styrer det. Jeg har stadig ingen idé om, hvad fuck du siger. Jeg siger bare til dig, at jeg tror, han er ude på skibet. Okay. Er I ikke på skibet, eller det er bare mig? Nej, på skibet, de får fuck. Jeg er sulten. Okay, det er bare ret at vide, at du er på skibet. Men jeg er sulten. Er du sulten, her? Det lyder da lækker. Jeg er sulten. Ja, det er det rent. Det er rent, my friend! Ja, for der er nogen, der kan finde ud af at sætte tingene herinde, ja? Det regner skær nødvendighed. Det er nødvendighed. Det er som du har brug på din vej. Det regner skær nødvendighed. Det er elementære nødvendige. Det er som du har brug på din vej. Det regner, men der er ingen system. Your mom is ugly and so up because she's where it bleer. What? Fuck scared. The Martin. Yeah, chips and soda, man. Det er det bedste i verden, min ven. Det er lige det, man starter året på. Med chips, så dunk, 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 og det vil nemlig drenge med min forstand. Det er min yndlings soda sod. Og når jeg kommer til, så kommer jeg til soda og vand. Og når man nemmer. Det regner skør nødvendighed. Det elementære nødvendighed. Nu er Fabri, du bliver her igen. Du har brug for på din vej. Jeg tog det højre. Hvad skal der ved det højre? Der er ikke en båd, vel? Nej, jeg siger bare tog det højre. Nå. How much more? A little more. More. I'll say more! Oh, what help? More! Alright, for more. More! Tager du jollen ind, Mikkel, eller hvad?
Jeg er stadig på den lille ø der. Men Mikkel tager nok hjælpen, inden han kommer færdig. Nej, godt. Det kan jeg godt. Nå, jeg tager den der, jeg tager den mission der med gåden. Du tager med gåden? Ja. Ej, godt vi kommer tilbage til øen, og nu har vi også fået en til Crooks Hollow, vi kan tage med det. What the fuck? Min tid er min højden. Det er endnu problem. Der er ingen system. Din mor, hun er nøgen. Og det har jeg det helt fint. Din mor, hun er nøgen, når hun er i bad. Det er bare klamt at tænke på, når din mor står i underbog. I underbog, hvorfor hun skal i bar. Når man skal få et ord til at rime. Det er intet problem. Det er intet problem. Man skal bare lave om på det sidste i ordet. Man skal bare lave om på ordsystem. Man skal bare lave om på ordsystem. Og hvis du dør, så skal jeg til dig, at din mor, hun er ikke mig. Det er hun nemlig ej. Så hvis du udtaler det forkert, så går det nok til os begge to. Din mor, hun er en ko. Hvad fuck laver der sådan tre tønder, fucking mikrofon tønder heroppe? Nej, det er mig. Det var nemlig, at jeg dræbte en med eksplosion, men det eksploderede ikke de andre. De dræbte dem bare, så der var bare... What? Ja. Og den fik du da. Det kunne du da, der fandt det. Ja, jeg bare så jeg ved det. Nej. What? Åh, jeg tænkte, hvad fuck? Det er not... Jeg har skudt den to gange, de eksploderede ikke, så jeg ved ikke, hvad der sker for dem, mand. Hvad fuck sker der for dem, mand? Den må være her. Joink. Det er når Mikkel han kommer med en jol. Jol, jol. Det regner. Skær noget jolnehed. Og han kommer ned med jolnehed. Din mor hun er en jol, lille fuck. Er min mor en jol? Ja. Din mor er en jol. Jeg ridder hende som intet problem. Fordi hun er den kolde. Din mor er en jolde. Jeg redder hende, det er intet problem. Det er en, jeg gerne vil sølge. Det er en, jeg gerne vil sejle ud på et system. Når pigerne synger, gør de det. Så står jeg her med et bd. Og så kommer jeg gerne med min pak. Hey, that worked. Wow. What the fuck? Did that actually work? Actually, if you don't mind, it's just a talk. Så jeg har fundet en Star Squid. Ja, du jo. Ikke rigtig noget spændende i den, mand. Fuck off, skeletons. I don't want your fucking shit. Fuck off, ho. Piss off, ghost. Piss off, ghost. Mener de så lige her? Yep, det gør de. Fuck, der var et skelet, der kom. Fuck! Jeg kommer ikke også, jeg kan godt lide det op, tror jeg. Okay, jeg kan godt lide noget. Måske. Der kom et skelet hoppende op, lige godt. Der, hvor jeg fucking var. Og jeg så, den ikke havde en fucking barrel, så troede jeg bare, jeg kunne slå på den. Men nej, der kom en barrel op med det samme. Og med det. Det var bare en fucking sapphire. Ikke en sapphire. Tre plot, der bare sidder fucking skelet, skal jeg tage en sapphire. Ja, det er bullshit, når det sker, ikke? Ja. Fuck, er bullshit. I'm gonna die. Okay, die. Jeg er far. Jeg døde. Man kom ind og hjælp mig. Jeg så, du var nede her. Min tid er min egen. Der er ingen af mine egen. Jeg gør mig noget vigtigt. Okay. Det her spiller for de seje, ligesom mig. Det her spiller det for seje. Intet problem. Intet problem. Jeg forstår den godt. Det er for de sejle. Nogle gange undrer jeg mig virkelig. Der er et skelet hoved her, jeg har brug for hjælp med at tage, når jeg lige har en ting, der skal grave op her. I kommer. Og så bare lige tilbage, fordi de døder. Plus der er sådan en ting, man kan ødelægge i vandet.
whereabouts? Hvis du kan kigge på kortet over øjnene, ikke? Ja. Så kan du se til venstre, højre side, ikke? Der er sådan en kryds på sådan en strand. Ja. Der er jeg. Jo. På stranden, eller? Ja. Ja. Der kom lige 1000 skeletter op, så... Der dræbte lige 1000 skeletter. Jeg kaldte dig faktisk en skelet. Hey, der er en masse en bottle og en chicken coop. Men på den der hvor jeg sagde, Mikkel, der er skov. I'm coming. Der er også en hjelm her. Hey, der er 2 stykker fisk i. Yeah. Der er fisk. Der er også sådan en ting nede i vandet, kære. Okay, skeletons. Find a grave to the west. Det regner. Skal nødvendighed. What a grave. A mistake. Ha. Ha. Is this a grave? Probably not. Morsomt. Hvad fik I så til aftensmad? Jeg spiser den noget. Vi har stået. Det er ikke så længe siden vi stod op. Hvad? Okay. Okay. Jeg prøver at finde skelet hoveder, men jeg kan ikke finde det. Måske er jeg ikke det rigtige sted. Jeg ved ikke, hvad fuck har jeg lavet hele dagen? Nu har jeg spillet lidt. Ved lægen? Hvad? Ved lægen? Nej, jeg har ikke været ved lægen. Du sagde, hvad fuck har jeg lavet ved lægen? Nej, jeg sagde, hvad fuck har jeg lavet hele dagen? Hvad? Har du været ved hele dagen? Har du været ved lægen? Nej. Hvorfor ikke? Det er jo sjov med mig, fordi jeg også spasser. Nu er jeg spasser. I don't know. Fordi jeg spasser. Mm-hmm. Fandt du kranier, Mikkel? Mm-hmm. Jeg kan ikke finde det. Det er lige på stranden. Tro mig, jeg kigger på stranden. Hvilken strand? Jeg har sagt til højre, ikke? Jeg var til højre. Højre nord. Måske var jeg for meget til højre, eller flet til højre, I don't know. Øst nord. Der er sådan en spot. Der er, jeg har fundet 2 af de der fucking ting nede i vandet, som der lyser og siger, der giver ting, men den gider vi ikke til at dræbe gå ud fra. Er den ene rød? Ja. Den er lige bag ved den, er den. Er der sådan en lille... Ja. Er der skeletter der? Ja. Nej, jeg har fundet dem så. Fandt du overhovedet? Ja. Det var fandme også på tiden. Fandme også på tiden, mand. Ja, det var her. Det var også det her, hvad hedder det. Jeg fandt de her 3 skelet hoveder på et andet tidspunkt. Ja, der var 3 forskellige, hvad hedder det. Der var 2 rubies og 1 sapphire i den her. Det kan betale sig, hva'? Crime do pay. Det regner, det betaler sig. Grave robbing do pay. Grave robbing do pay. Bare læg tingene i båden. Jollen. Det er det, sagde jeg. Sagde båden. Hva? Er en jolle båd? Er ikke også en båd? Jo. På en måde. Kinda, I guess. Alle joller er både, men ikke alle både er joller. I mean, when you say it like that, I bet. Believe you. Jeg kan ikke finde vores båd. Den er på den nordøstlige side mod nordøst. Okay, ja. Jeg har en bremme. Ja. Fuck af, skeletter! Det er fandme hele tiden, at I kommer og ødelægger mit fucking fun! Der er stadig masser af shit, der skal findes her. Yeah, get the fuck on! Kommer der bare en masse med... En blunderbuster og en med fucking explosionshit. I don't give a shit. Leave me fuck alone. Leave me fuck alone! Leave me the fuck alone, og så dør jeg på grund af, at jeg brænder!
så kan du få en rød lys. Mmmmm. Tænk på en god side. Mmmmm. Alright. Fuck it. Fuck, vi har stadig mange, mand. Vi er døde mange. Bare tid til at grave random. Tid til at grave random. Ah. Why not? It worked so far. Skibbidi-wabba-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 
flere skeletter, der fucking kommer op med fucking gunpowder barrels. I don't need that shit. Please leave me the fuck alone. I don't need that shit in my life right now. Okay, der hører nogle skyder. Er der mig den? Jeg har en af dem her. What the f***? Døde jeg? Nej. Sådan. Og heldigvis. Hey, jeg fandt en. Nej, jeg er lige noget, det kommer lige. Jeg fandt også lige en. We just... Fuck! Jeg ved, hvad der skete. Døde du? Nej, jeg døde ikke det der, men fuck, jeg hader mit liv. Nu igen. Sådan der. Tales of Ancient Fortune. Lad mig komme væk, inden jeg dør. Så jeg kan bare se længere nede, at der er fucking reap på vej. Der fucking står bare en masse skeletter med fucking gunpowder barrels. Gunpowder. Computer. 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 Kom her, computer. Computer, computer. Pewter er ikke nok med det sjovt navn til hende, men det er også et sødt navn. Åh, oh, lille Pewter! Oh, really, I mean, that really depends. Depends on if you're dying. Well. Jeg skyder mig fra den blå luft, man! The pig! The pig! Nej, det er skelet. Der er ikke en pig. Nee. Der er pigs på øen. Ha. Like, I don't need that stuff. De der skeletter er over alt. Øj, jeg skal ikke det her. Like, why you do that? Why you do that to me, fucking skeletons? How could this happen to me? How fucking headshot me from across the fucking island. Across the fucking lake. You're a dickhead! Thanks. I'm just gonna find and fucking chalice again. Jeg ved ikke om jeg tabte den på skibet, eller om jeg tabte den andre steder. Jeg tror den er på skibet. Ja, den er her på. Den er på båden, og så døde jeg bare fra på båden. Er du okay? Jeg er død. Du er lukket okay! Jeg vil ønske, Mikkel. Jeg vil ønske. I don't know. Jeg troede 2021 kunne have været et... Man, fucking skeletter blev med at dukke frem. Kunne have været et år. Jeg troede det kunne have været et år, ja. Ja, nu er det et helvede. Nu er det bare... My personal hell. Welcome to my humble hell. Der er stadig fire tilbage, mand. Ja, det er fucking umuligt at få fat i de fire, fordi de bliver ved med at fucking skyde på en. Det var hvor du stopper en på den her fucking lotte! Er du okay? Wee! Du må ikke råbe, det kommer til at være af. Okay. Jeg bliver ked af. I'm sorry. Okay!
Det er altså lort! Så. Jeg skal nok lade mig rumme dig! Ja, tag den, og løb, løb! Jeg har en nemmer roll, og ikke kan få mig. Du tog den der kranje der, Mikkel, ikke? Jo. Godt. I got an emerald, and you will not get it. Hvis det er det kranje, jeg tror, du snakker om, så ja. Hvis det ikke er det kranje, ja, så... Så ved jeg, så er måske... I don't know. Ja, ved jeg, hvor den er henne. Ja. Ved han, hvor den er henne. Det var det, jeg sagde. Det går ikke så godt med at gå random, boys. Der er ikke nogen, der er nede. Hvorfor random? De er alle sammen oppe på øen, Mikkel, det ved du ikke. Er det ikke det her? Nej, ikke den ene her er tæt på stranden. Den ene der er nede. Der er ikke en gider, så hvor er de henne? Der er bare skeletter, der løber frem. Op mod øst. Hvad, det kan være, jeg finder en eller anden random shit. Hey, der er en... Nå. Det er helt det. Hey, der er en jøl, men din jøl har fundet før. Hey, der er en jøl. Så jeg finder ting left and right. Det er dejligt. Bare ved at grave random. Bare ved at grave random. Et educated guess. Ja. Okay, kom så. Kom ind, fuck it. Lad os skille dig. Jeg er bange for at falde ned. Jeg har ikke meget lyd med. No, you fucking don't shoot me in the head with a fucking blunderbuster. He did. He did? Why did he do this? You said he don't, but he did. That's a lie. Jeg tror, den der giver meget. Tak. Jeg tror, det er den, der giver mest, den der. Er det okay? It looks pretty. It's fucking purple. Det lyser lilla. Okay. Den er pæn, så den giver meget. Den giver rigtig meget, når den er pæn. Hvad siger du, at det ikke er en knock-off? Jeg tror, det er rimelig meget en off. I will knock that off, fucking... Something that will get me off, if you know. I don't want a man. Hey. Money! Jeg var overrasket. Someone that will get me off, money. Money. Money is my only salvation. Silence, Winch. I do not wish to be horny anymore. I wish to be happy. I don't wish to be happy anymore. I wish to be fucking unhappy. I wanna be the very best. Har vi de andre på den her missioner? Nej, det har vi ikke. Her har vi. Nope, det har vi ikke. Not this time. Så får vi sikkert. Hvad så? But that's okay. Hvilken en er I gang med at tage, eller hvad laver jeg? Jeg er i gang med at tage den der ene herovre, men... Hvilken en? Jeg er i gang med at sætte den hen med en ting. Den der er mod vest af. Nå, vestingen. Ja. Så tager jeg østingen imens. Så tager jeg... så tager jeg anden nordting. Wait, what? Er der en nordting? Hvad tager du? Jeg kigger ned, Martin. Just the ting. Honest, I don't know what I'm doing. My life. Jeg kan høre det der, men jeg ved ikke, hvor det kommer fra. I can hear it, but I don't know where it came from. I can hear those skeletons, but they're fucking... Hvad med det, jeg bare lagde et stykke... burnt pork liggende på jorden? Some bitch, you dig on the one side. Hvad med det, jeg lagde et stykke... stykke bond? Der er en til dem. Hvor lige slap af, mand. Voice complete. Fik du den også, Martin? Jeg fik den, jeg har jo stået, ja. Jeg tager hen lige. Hvorfor løber den her fucking lorteskelet væk? Accept your fate, man. Accept your fate. You did and nothing you can do about it. Klarer vi den lige? Ja. I've literally done nothing. I know. Måske ikke nothing, men tæt på nothing. Pretty much nothing. Jeg har fået andre ting. Måske ikke lige så vigtige ting, men...
Det er godt random. Kan du lige tjekke, om nogle af de ting, vi har fået, er til den her ø eller ej? Hvad er den ø her? Crew Color, right? Nej, Thief Saven. Nej, same thing. Ikke rigtigt. Nej, det er to forkerte øer. Thief Saven, okay. Thief Saven? Nope. Nu er I en fucking... Thief Saven? Nope. Thief Saven? Nope. Kig. Thief Saven? Der er nope. Tre med fucking shit her! Det er ikke dem lort. Nope. Thief Saven? Nope. Is that it? Nope. Så kunne jeg være bedre, der er to ting her. Der er en ruby og en Nathan Fortune skål. Kom op. Vi har bare et par skridtere selv, der... Jeg begynder at salte, nå. Jeg trækker på den her, så begynder jeg at salte med jollen. Så kan I bare tage den her helbåden bagefter. Nej. Jo. Hvorhen er du præcis på øen, Martin? Visk. Der er... Er du derovre, hvor du fandt den, eller hvad? Ja, sydvesten. Ja, lige nu under den der lille bro ting. Okay. Fuck off! Hvorfor skal jeg lige pludselig have 25.000 skeletter op, eller hvem fucking gjorde det her, mand? 90.000. 25.000, mand. Hey. Got accommodation. Your mom is a cop. Where am I? Take set, let's get out. Asian school. Asian school. Asian school. Fuck, Asian vi school. Har mange ting, vi kan Asian school girl. Ja. Vi har en del ting, vi kan aflevere. Yep. Kun en lille smule. Prøv at være, det kunne være sjovt, hvis I går tilbage, og så er der en eller anden fucking, der er stjålet af vores shit. Nej, ved du hvad, så skulle man nærmest til at tage en, hvad hedder det, fortress også. Jeg tror hellere, gør det bagefter. Ja, sådan det er, at man ikke, vi ikke mister alle shitet, hvad folk kommer. Ja, men prøv at tænke, hvor meget shit du så vil have at skulle aflevere. Det vil tage en time bare aflevere. Hvad er det bare at starte en time? Din mors røv. Ved du, der skal jeg jinx os? Ja. Ved du, hvad der vil være nede lige nu? Nej. Hvis at vi disconnecter. Ups. Er det vores? Nej, der er en til, eller hvad? Kan vi få en til? Vi har lige fået en ting. Hvad har du fået? Bare commendations. Jeg får dem ikke meget til. Fik I også det? Eller har jeg allerede fået dem? Nå, sure. Jeg fik en lille smule på min antenne 14. Okay, lad os finde til næste outpost. Fandt du en Nintendo? Switch? What? Nintendo Switch? De bruger den ikke rigtig, jeg skal det. Nej, ikke lige nu. Har den vest, nordvest. Til en kold sommerdag? Til en kold sommerdag? Ja. Kold sommerdag. Er du på hvad ting? Både mig den? Ja, jeg har sat ting op. Okay, godt. Ja, hvorfor fik... Nå, jeg fik lige 25 på grund af en accommodation. Jeg fik lige 25 på. Det gør jeg også. Det er dejligt nok. Det er halvdelen af det, de brugte på kost. Når jeg på køb. Jeg har 50 nu, så jeg kan købe. Jeg kan købe den igen, hvis du er. Ja. Fuck, jeg prøver at sortere det her. De her, nogle af de her æg her er mega pæne. De her æg her er mega pæne. Tak. Det er så lidt. Ja, de der æg der, det er dem, jeg snakker om, at det, jeg tror, det er dem, man får flest af nærmest. Det er meget pænere end koppen. Det er bare med til højre i hvert fald. Det er rigtigt. Nå, nu har jeg sat alting hen for at tænke til der, så nu går jeg ned og starter mit mad. Fuck, lyser for de der rubiner, der ødelægger bare ens øjne. Ja. Du må gerne lige tage gammaen lidt ned. Men så gammer han lidt ned, tak. Det er radioactive, gammer lidt ned. Radioactive! Jeg ved godt, at
briller er rimelig flotte, men de behøver ikke, det behøver ikke ødelægge ens øjne ved at lytte med et stykke af dig. Ja, prøv lige at slappe af. Det er ikke en laser. Ikke en laser, nej. I'm not a laser! I'm not an owl! I'm not an owl. I'm not an owl. Are you or are you not an owl? En ugle. En ugle. En ugle. Jeg er ikke en ugle. Jeg er ikke en ugle. Jeg er ikke en telefon. Hvad er en telefon? Det ved du godt, Harry. Du er fucking for Muggle World. Ja, yeah, Muggle bitch. Fuck, vi har mange diamanter. Hvem vil aflevere det til? Hvem vil jeg helst gerne op med? Jeg er sgu lige glad. For dem kan man aflevere til hvem som helst, jo. Altså, jeg vil gerne aflevere til Tina, hvis hun gør det. Det kan man ikke, tror jeg. Det kan vi teste. Ja, men kan det. Er du nødt til at dreje til højre? Jeg vil også sætte ting. Er du, kan du, ikke, med, kan du, kan du tage en af tingene op? Hvad var en af ting? En af... Nej, jo. Giv mig en 20 seconds. Bare tag midt og sejle op nu. Jeg har taget det jo, så jeg får også sejle op. Jeg har taget det op! Shh. Jeg vil starte et stykke mægler eller noget. Try to be a little more considerate next time. Der er 13 ting i alt i Fortune, halløj. Skal jeg tage den, Martin Anker? Gerne. Deja vu. Let's get this stuff. Is it too late now to say sorry? Hvad den her? Hvad den her til? Jeg tager den her. It's just crystals. Tjek lige om krystallerne kan sælges til Fortune. I will try. You will try. Jeg skal lige holde den her, mens jeg går sikker på at... Gud, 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 står ude i klubberne. Nope, jeg kan ikke se det. Okay. Det er kulderne. Op på dummen. Oh. I'll stick through. All the way. Juhu. Early in the morning. Kan vi vide, hvad jeg kan få for den her? Er det nogen, der er skudt efter os, eller? Nej, jeg tror ikke, de skudt efter os, men det er rimelig tæt på, så vi skal være lidt hurtige endnu. Ja, så hurtige jeg kan være. Nej, de skyder ikke efter os. Nej, ikke endnu. Yet. Ja. Ja. Men de skyder. Virkelig er alarming nok til sig selv. Alarmer. Alarm. Hunden vi også af, har alarmer. Eksploderende tønder op i toppen. Okay. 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 I det mindste kan de blive afleveret til merchant, så de skal ikke så langt. Rønne ting over der. Hvad? Kæft, vi har mange krystaller. Jamen, vi har fucking mange krystaller. Det siger, vi kan, hvad hedder det, vi kan bare vælge en, og så komme fucking højt op med dem. Jeg ved ikke, om jeg behøver nogen, I helst vil have, fordi... Det kan ikke nogen forskel. Så vi er bare blevet til røde med. Den vi nok mindst kommer til at bruge. Mindst kommer til at give... Enten Merchant, eller... Fordi merchants Voyages er bare så lort. Det gider jeg ikke tage dem. Ja, okay, vi tager Merchant. Og der, kan man, der er også mange ting, man kun kan aflevere til Merchant alligevel. Nå? Der er så mange ting, man kun kan aflevere til Merchant alligevel. Ja, men jeg synes, der er flere ting, man nærmest kun kan aflevere til... Det er højre right, det er højre right, det er hende, der er Merchant, right? Ja. Det er sikkert.
Jeg synes mange ting, man kun kan aflevere til guldmanden. Det er rigtigt nok. Det er fordi, jeg synes, det er svært at komme op med merchant. Ikke bare fordi, jo, du kan godt, der er specifikke ting til dem. Men... Der er så også det i, at... hvad hedder det? Deres royalties er lort. Så det er svært at komme op via voyages med dem. Hvis man gerne vil op med dem. We shall sail together. Hvad skyder de på? Jeg skyder ikke på noget. Nej, hvad skyder de på? Dig. Kan vi aflevere dem til ham, der fucking Shadowman? De der mange... Ja, alle dem, der hedder Fortune. Ancient Fortune. Så ikke Legendary Roaches, kan jeg ikke aflevere til ham? Hvad mener du? De her Legendary Shadow. Prøv. Okay. Prøv for fanden, Mikkel. Prøv! Vi ved det ikke, før vi har prøvet, vel? Jeg ved jo ikke, om jeg har prøvet, før jeg spørger. Ja, Mac-Macreos, dem kan man kun aflevere til... Den kan vi godt med. Ja. Så kan man ikke aflevere til Trashman. Nå, man kan godt sådan en tage med. Ja, har du solgt den til nogle andre? Nej. Hvem? Hvor? Hvem? Torsten, jeg har ikke solgt noget andet end ting til Mersion. Eller sådan nogle billige ting til Mersion. Hvem skulle vi aflevere, hvad hedder det? Fandt vi ud af, hvem vi skal aflevere de der fucking Diamonds der? Ja. Ja, det er til Mersh. Ja. We shall sail together. Hvad skal aflevere skeletthuderne til? Gæt, Mikkel. Kom med et rigtig godt gæt. Goldholderen. Ja. Godt. Hvordan vidste du det? Så klarer jeg bare. Du er dygtig. Du er så dygtig. Hvem er en dygtig dreng? Ja, det er dig. Ja, det er dig. Oh. Ah. Så låst kisten, eller hvad? Ja. Hvad gør den? Magma Grace, du kan selv sit goldholder. Ja, tror jeg. Prøv lige de andre. Jeg har prøvet alle, alle sammen. Okay. Undtaget goldholderen. Det var den sidste, jeg var. Åh. Devil's Remnant. Process of Elimination. Er nogen, der har prøvet at aflevere de der, hvad hedder Devil's Remnant? Det er ham, der forsikrer fyren. Er det ikke det, Martin lige har sagt hernede? Ja. Hva? Og der er en gratis gift derinde. Hvorhenne? Der er, man køber, du ved, der koster noget. In a gift, whoever wrapped this gift has left no clues as to what it might be inside. Hvor han siger du? Du går om på Skåldame. Om på Skål bitch. Og så ind på Pirate. Ja. Og så ned til venstre, der er noget, der hedder Generous Gift. Ja. Og der er også noget, der er lidt videre hen. Der er altså Frozen Horizon. En eller anden kop, der også er gratis. Welcome to my emporium. Der er gratis ting, dig. Free things. Free things. Hvor? Magmand. Kig på min. Pirate. Så går også videre ind til højre, så kan du også få flere ting. Er der mere end flere ting? Den er gratis. Ja, der er en. Der er en, hvad hedder det? Generous gift. Der er en. Du will always be on sale. Sale! Ah.
Åh, oh, det var det, vi så, Martin. Dem, der var derude, de havde den der Frozen skin. Frozen Horizon ship. Look at that fucking front figure. Iceberg, man. Crap tab, man kan også få crap tab. Men jeg ved ikke, om det er gratis, men jeg kan, hvis jeg har den. Der er ikke nogen andre ting, der er. Wow, de er fucking mega fede, de her Frozen chat. Wow, det her er cool front figure. Prøv at gå videre ind under shipsick. Der er en, der hedder Collectors Blighted Figure. Ja, den ser mega fed ud. Den ser mega fed ud. Fucking hænder, der bare kommer op. Hey, what the fuck? That's really cool. Hvorfor er der ikke nogen af dem her, der er gratis? Koster 66 kroner per styk. Nogle af dem mere. Se, der er allerede nok, som hvad hedder det, som man kan bruge penge på her. Ja, ja. Der er rimelig nok skins. Så vi ikke kunne få en bananskin. Det her skinset kan jeg godt lide. Det der hedder Blighted Hår, eller Blighted. Blighted Hår. Oh my god, de her, de der frozen, hvad hedder det, skins, det er dyrene, de ser også mega fede. Collector Pass. Ja, I wanna. Åh, prøv at se sådan her! Hvad er det noget? Der er, hvad hedder det, hundene, hvad hedder det, sådan, dyrene. Der er sådan frozen, glacier, cursed, inno, og så... Jeg tror, der er et skib på vej hen til os, dreng. Det er mega fede, nå. Ja, hunden. Det er mega søde, dog. Jeg tror, der er et skib på vej hen til os. Mm. Vi har afløbet alt, har vi ikke det? Vi kan dræbe dem. Eller er vi sikre? Har I også taget explosive barrels op på toppen? Nej. Okay, det er, det men det er kun til Mercy, man kan aflevere, er det ikke det? Ja, vi mangler faktisk noget, vi mangler at pick Embassy value. Yes, næsten 18.000. What the fuck, jeg har penge ud af det. Penge. Ja, og så kan du se, bonusen står til højre side for det. Det er dobbelt bonus. Hold det. Og nu er den på 30.000. Thanks for the money. Men det går ikke særlig holdt op i repetition, synes jeg. Nej. Altså, og der er ikke en grund til det. Min er også lavet på 4. Money! Do you have money? Do you have money? De er i hvert fald bare hen til os, sige det med. Men de ved ikke, hvis de har lige nogle skins på, så det kan jo være, at de er nye. Skal vi dræbe dem, eller skal vi bare lade dem aflevere? Det er for at se, altså vores mission er at kunne tage nogle folks ting og bruge det. Oh, så vi skal dræbe dem, eller hvad en anker, hvad hedder det? En anker ting? Jeg kan se de goldholder, MSC. Hvad? Tag en anker? Kørsbullet? Nej, vi burde tage anker, hvis de, ikke, hvis anker, de kommer op på tiden af os. Ja, gør jeg klar med en kørsbullet? Og jeg kommer lige ved 5 med det der, shit. Ja, det kan godt blive så stille. Ja, det betyder, at vi kan købe ting, bare vi kan købe sådan en ting, hvis man er level 5. Jeg tror, det var level 5, man skulle have. Der var nogle ting, man kunne købe med level 5. Men blev bare ved med at gå op lige stille. Ja, det siger du ikke. Er I klar til at skyde eller hvad? Jeg er klar til at sige, hvad hedder det, med kødsbullet. Han er klar med ikke. Åh, jeg kommer med kødsbullet. Jeg har kun én anchor ball, så jeg ser, håber, jeg rammer med den. Har du ikke to? Nej, vi har kun én. Åh, de tog det selv. Fucking idioter. Prøv at vente lige op igen, fordi jeg skudte den efter, de havde taget den. Åh, oh, fuck, det er en her endnu lige tilbage. Fuck. Altså, de er længere nede i vandet, så jeg fik den længere nede i vandet med en kørstball. Der er en på vores skib! Her hjælp mig den! Jeg er død! Nå, men det er Jordan. Okay, jeg er i gang med, hvor han? Jeg kan ikke sammen. Det ved jeg ikke, jeg er død, altså. Jeg tror, han gik ned under. Hvad vil du revive dig, Mikkel? Du nåede det. Fandt du op? Jeg har endda også mad til at blive skibet. Han er nået skibet, Mikkel. Kom her. Fly, bitch. Haha, bitch. No bitch, gonna help you. Ah!
Jeg går ind og kaster ting på det skib. Hva? Jeg går ind og kaster ting på det skib. Nå, de sejler. Jeg tror, at de havde taget deres, de tog deres anker selv, og så skulle de have med en ankerbord, og så tog de deres anker op. Det er derfor, man lige skal passe på. Ja, men jeg havde ikke regnet med, at de ville tage deres anker. Det er derfor, man lige skal passe på, jo. Var klar til at skyde med ankerbord, og så... Hvor fuck, jeg kan ikke... Hvor er den der... Hvor er havfruen henne? Jeg kan få mig, tror jeg. Jeg tror, de brugte det, det var sej. De ramte den. De ligger sådan, ja. Hvor er havfruen? Jeg kan komme hjem! Svøm, Mikkel, svøm! Der er du! Der er noget under mig. Der er, de har ikke ramt hul, sådan de kan... Kun midterhul. Det er mega meget, men jeg rammer ikke. Hvis de kommer i nærheden, kan jeg bruge nogle kyst. Åh, der er en, der rammer nu. Vi kommer ikke nærheden, vi kommer ikke sådan, at vi kan ramme dem. Der er nok også større, den her. Hvorfor har vi så mange penge i det? Åh, de lavede deres første hul nedenunder. Åh oh, nej, hvad gør vi? Jeg er stolt af dem. De ramte nærmest ingenting. Ja, de har skivet, de ramte bare ovenpå, så der er mange huller ovenpå. Hvad laver de derhen? Holder de sådan, at vi begynder at dræbe mig? Du bare fører mig derhen. Ikke fører dig hen. Jeg kan ikke sigt dig hen. De lavede deja vu for at komme rundt. Det er ikke en dårlig idé. Nej. Hey! Det er ikke helt dumt. Hey, der er en der! Nu skal du ikke døde til dem alle. Jeg døde bare ham. What the fuck? Kom han der? Jeg tror, de kommer tættere på den gang. Så de kan ramme. Altså jeg har en ball, der gør, der er en curse ball, der tager deres... Jeg har ingen idé, hvordan han dræber mig, mand. Det var meget dårligt, mand. Der er en, der kommer løbende hen mod vores skib, er. Så lige for, at de ikke kommer på, Martin, kan gøre det? Ja, så godt. Og fik en pink lys. Kan jeg bruge den her nu? Ja. Han døde noget. Sådan, der er der skal nogen, der peger op af. Hey, der er en, der er død. Og jeg skal også lige en, som de bliver fulde over på deres. Det har jeg også gjort. Der har jeg også en gang. Bam, nu sover de. Kan vi stadig ramme dem? Det er rigtig gode. Nu limper de. Nu kan de ramme os. Fuck, de er dumme. De havde så store fordele, og så gør de ind, så vi kan ramme dem. Nej, jeg kan ramme jer. Du kunne lige ramme lige, mand. Hvad er det så? Jeg holder lige øje med, om de kan komme op. Kom op. Og nu kommer altså, de jeg tror, de er rimelig gode til at reparere shit derovre. Så. Tror du det? Ja, siden at, at vi ikke har fået dem ned endnu. Og jeg skød af, hvad hedder deres... Ja. Han er nede. Jeg kan ikke ramme mere de andre. Jo. De har fået en af vores. Au, jeg er død. Ræk ned på den, jeg kan lytte op. Der er en af brøjen på vores skib. Ja, der var det. Jeg lytter til, hvis han kravler op. Han der. Ja, det hjælper ikke rigtigt, når jeg står og kigger, så han aldrig prøver at kravle op. Det er ikke det, der er så lige meget, hvis han prøver at kravle op. Det er ikke, at han altid kravler op alligevel. Han skal gå ind nu! Jeg dræbte ham. Meget emotiv er lige for at blive, mand. Det er for alle de ting, vi solgte, mand. Jeg kan ikke ramme ham. Så er det lige for, at vi ikke sætter Martin. Ja, det ja, Mads. Jeg kan hjælpe dig om. Jeg skyder, jeg har nogle, jeg har nogle curse på dem. Skal jeg tage vand, Martin? Ja, det er faktisk, der er det,
rimelig god til at reparere, fordi ikke han er død endnu. Jeg blev nødt for penge. Jeg har næsten fået 100.000, tror jeg. Og de tog et sejl. De synker nu. Er de sunket helt, eller hvad? Nej, de synker. Det er lige meget, de tog et sejl. Jeg har taget deres... Jeg har smadret alle deres shit. Nej, nu de gør, de har sunket nu. Ja, de er sunket. Og så er der også ting. Deres flag er nok det vigtigste. Vi kan sælge deres flag. I tager bare, så jeg begynder at reparere skibet. Jeg tror, jeg dræbte dem alle sammen. Tror du, de er alle sammen døde? Jeg tror, jeg dræbte dem alle sammen, ja. Jeg kan ikke komme op af vandet, fordi den synker mig ned på. Jeg venter lige til, at den er sundt, at I kommer ud. It's taking me down! It's taking me down! Pretty easy. De er jo rimelig gode til at reparere. Så det er altså dig. For dem. Det er det mindste med. Jeg tror, det er fordi, det eneste, de gjorde, var nærmest bare reparere. Ja, ja. Vi er også lidt, you know, we just better. Hey, vi kommer også i Voyager med... med Athenas Fortune i forhold til MSI. Hey, drenger, de har en ting herude. I kan komme ud med en ting. Komme ud med, hvad hedder det? Hvad er det, der? Skal jeg tage jollen? Ja, der er rimelig mange ting herude. Okay, tage jollen. Hvilken ja. Reparer? Kan jeg vide, om de bare prøvede at... Kan jeg vide, om de bare prøvede at, hvad hedder det, aflevere? Det tror jeg. Det er selvfølgelig skadet, men jeg kan godt tage at bruge den stadig. Tror du, man kunne ordne, hvad hedder det, skibe... skibes master på den her måde? Dengang, da der skete den på master, det var sådan her. Jeg tror ikke, det ville være perfekt, fordi du, det er det der med, at du skal få den op. Du skal have den til at rest på selve, der hvor den er skudt af. Og det er jo et materiale, der er væk, så det tror jeg ikke helt på samme måde. Det kunne nok også gøre på en eller anden måde. Man kan lave en quick fix, men ikke en permanent. Ja, hvis du putter nok planker på. Gud, at de her to er herude. Det er storage crates, så jeg ved ikke, om du har givet at have dem. Er der noget i dem? Ja, en lille smule en af dem, men ikke rigtig. Jeg hader, at de ødelægger ens wheel, fordi så er det bare sådan, så vil jeg sige, at wheelet er mega mærkeligt. Ja, når man fikser den. Ja. Og så, nu er der sådan en halv træ på det wheel, altså what the fuck, man? Is that it? Hold det. Hvad skal jeg ind, Martin? Get me to shore. Gør det selv. Get me to shore. Jeg har sejlet herud. Get away. Ah. Jeg tror, jeg har rundet det her. Nice. Functional ship. Og så dunkner William. Så synker William lidt. Jeg har rundet det hele, boys. Hew! Oh, hi! Hew! Jeg lever 51 med alle de andre. De der tre der. Wow, det tog så lang tid for at komme 50, men så er lige pludselig bare meget opad. Purchase one. Jeg fik mega mange. Jeg tror jeg fik 100.000 af det der vi gjorde der. Det tror jeg også. Ja, jeg gjorde. Det var mig, der gjorde. Det var alt sammen mig. Hej. Jeg synes, det er en del af special events. Jeg ved ikke, om det gælder for os alle sammen, eller hvad? Ritual skulle kan ikke sætte lidt til hende der black market shit? Jo, det mener jeg. Flag kan du aflevere. Hvem? Jeg skal lige finde ud af. Prøv, jeg vil lige se, om man kan aflevere ind ved ham der. Bare gå ind og se, hvem du kan aflevere det ved. Prøv at finde ud af det. Jeg kan ikke aflevere det ind ved ham her. Prøv andre. Nej! See who you can and who you can't with. Jeg ved med det med merchanten. Nej, deres var gold order flaget. Jamen det kan jeg har lige set, man kan ikke sælge ved gold order. Men man kan heller ikke sælge her. Hallo?
Så skal man sælge det til hende der på Reaper Sideout. Nej, det gør man. Det er godt, så vi har også en Reaper Sideout. Nej, det har vi solgt. Nej, det har vi. Nej, vi har ikke. Vi har ikke solgt den. Ja, ja. Vi skal også til Reaper Sideout, så. I guess. Har vi solgt alt det, vi kunne? Det tror jeg. Også Explosive Barrels op på toppen. Ja. Jeg tror, det eneste, der mangler, det er, det eneste, de havde ekstra, det var, ja, nej, det var Star's Chest, men det kan vi jo ikke gøre noget ved. Nord. Ja. Hvad er en nordmand, hvis ikke en nordtand? Det er en nordmand. Hvad er en nordmand, hvis ikke en svensker? Jeg tror ikke, du skal have dem høre dig sige det, for så bliver de nok sure. Ja, de tænker nok at tage dit hoved fra dig. Fordi at du grim. Jeg er snart level 52, som solhader. Den ved mig godt op. Nej, level 53, men jeg tror jeg. Jeg er snart level 53, som jeg går fra. Nej, ikke? Jeg er level 54 med Goldhotter, level 53 med Merchant Line og level 51 med Order of Souls. Damn. Jeg er stolt af mig. Yeah. Jeg er level 52 med Gold. Bare direkte north and we will get there today. Jeg bliver nødt for penge. Jamen, det bliver ved med at give os penge. Spillet bliver ved med at give os penge, jo. Damn. Så er det, altså, man, det er for flere penge her i teamet, ikke? Gør i virkeligheden? Ja. Yeah. Men det siger heller ikke så meget. Skal jeg blive pirat i virkeligheden da? Er det det, du siger til mig? Jeg tror, at pirater i virkeligheden er en mere dangerous occupation end det her. Oh my god, vi døde i mange gange her, så vil jeg sige, det er rimelig farligt. Døde du i virkeligheden? Tænker jeg nok. Og så er det. Fuck, dem der er... I vil godt lide en emissary value, ikke? Det er også Global Leaderboard, ikke? Ham der ligger på førstepladsen. Han har 3,7 millioner. Hvad fuck siger man, ja? Embassy points. Når du går ind under embassyen, ikke? Eller hvad er det, ind under, hvad er det, Finas Fortune. Så du ser ned, så... ind under reputation. Og så kan du se ned på den, der står der Emissary Legia, ikke? Når du går ind på den, så kan du se View Top Emissaries. Value. Hvad har vi? Vi har 82.000 eller hvad? 11.000. You are leader position, 11.000. Yes, vi skal jo have what value embassy value. Han er første mand, han er, hvad hedder det, 700.000 over den næste. Jeg glæder mig også, at vi kan gå videre. Vi kan be show friends. Ja, vi ligger lige over her. Jo, så du over mig. Ja, vi er som det samme, okay? Jo, vi er som det samme. Jo, global. Hvis vi kommer på sådan et sted, hvor vi kan sælge fisk og sådan noget, så vil jeg lige til. Ikke til, vi har mig ind i øen. Fuck. Shit! Hvor er du der? Jeg har en del. Ja, det skal jeg sikre mig igen. Tror ikke, du kan ramme noget derfra? Bare ramme ned i jorden. Du bare rammer direkte ned i jorden, man. I'm trying! Jeg er ramt! Hvor end var øen, Martin? Skal vi dreje, boys? Bare lige ud nu, så... Du går bare lige ud nu, så rammer vi den næsten med sig. Med væk. Jamen, jamen det kan vi ikke. Vi ikke lige... Okay, måske... Ja. Der er sådan en idé om, hvilken retning vi skal bagefter. Ja. Jeg har lavet min omvist min år. Så jeg kan bruge den her til at dreje lidt mere til venstre bagefter. Ish, eller noget andet. Jeg troede, at han tandstikker en sted her. Nå, der er den ikke. Hvem er det, der skyder? Jeg tror bare, det er nogen fra øen. Jeg tror, der er nogen på øen. Det er sket før, hvor vi skulle aflevere en hel masse shit derhenne, og så vi starter lige. Mod nordvest, der efter. Okay. Ja, det er skoldet derovre, ikke? Nordvest. Det er ikke det, der sted er. Det er bedre hen. Nå, okay.
troede, der gjorde der. Så du siger bare nordvest? Ja. Det er ikke nordvest, så er vi der. Så lige ud nu, okay, eller? Ja. Lidt længere til venstre, så er vi der. Så er det nu, jeg kan se derude. Men jeg så den der flade en derude. Ja, den der, hvor der er lidt lys på. Den. Okay, slap af med jer. Hæ? Hold det, Mika! Well. Det hører jeg, hvor jeg engang fandt en af de der fucking mærkelige skeletter, som man kan få det der shit af. De har rigtig, rigtig penge shit af. Så er det lige det lorte styr nu, efter den blev smadret. Ja, jeg er fucking spasser-agtig. I det mindste er sådan på hver sin rigtige side, sådan. Så det er symmetrisk stadig. På hver. Oh, den her kan repareres. Nå, hvad kan repareres? En af masterne havde en crack i sig. Dragon. Hvor er min... De der havfruer der, de slækker lidt af. Nå, vi har ikke egentlig en gør det. Ja, hvis vi starter videre, så går vi. Nej, men ikke endnu. Det der mening. Er det det? Er det nu også den her? Vi skal ind i øen. What? I want you break free, baby. Oh, I want to break free. Oh, der blev mørkere. Det blev så meget hurtigt. Så er det det, Martin. Ja, det. Det sker, når man går ind i en situation. Ja, så er det sådan, det fungerer. Er du klar til tanker? Jeg er klar til tanker, Mika. Jeg tager den bare, jeg tager den lidt ned sådan der, det er jeg klar til at... Okay, sig når. Nu. Ja, vi ramte ikke. Ah, jeg tager goldhårder ting. Tag den her. Goldhårder ting? Goldhårder slag. Okay. Kan I huske dengang, at vi havde en masse ting, og så blev vi dræbt her? Vi havde kun to, eller tre. Jeg tror, vi havde tre. Ja, og så blev vi tæret. Jeg tror faktisk, vi nåede selv en af dem, mand. I forhold til de tre, vi havde, så var vi nede. Nå, det er ikke endnu. Nå, det er endnu ikke. Ja, man kan sælge den. Yay! Hvorfor ser det ud som det der kan gå ned? Ja. Det ser ud som det her det går ned. Det gør den sikkert også på et tidspunkt. Kan vi vide om jeg skal spille lidt på sangen? Det er Private Legend sang. Ja. Nej. Nej, det her det er. Ja. Åh, sorry. Ja, jeg tror ikke, du kommer ned mere. Jeg tror ikke, det er noget, der er, noget, er der endnu. Åh, det er der. Lige nu. Der er egentlig andre mennesker på øen. Meget sjovt. Man kan customize sin båd herinde dog, hvis det er, at man er tæt nok på. Jeg ved ikke, hvad vi fik penge for. Jeg ved ikke, hvor meget sådan en koster, eller hvor meget det giver sådan en chat. Jeg
Der er en sketch, man kan læse. Det giver ikke noget dog. Hvad er for et instrument af jeres yndlingsinstrument? I spillet, eller? Ja. Eller bare i det hele taget? Ja, i spillet. Hurdy gurdy. Men jeg tror, at trommerne... Eller, det er så ikke rigtig en tromme, det er bare... Trommerne, det er bare en tromme, men... Jeg ved, man kan få det her skin. Prøv lige se, det skin til kanonen. Åh, det er så mega fedt! Jeg tror, man kan få det her skin. Jeg tror, man kan få det. Så giv mig det. Jeg tror, man skal op i en del med... hvad hedder det? Med den her MSC. Skal vi lige hen og aflevere festen her, så er vi færdige, eller hvad? Eller skal vi bare lade være med at gøre det? I bestemmer, har du en kære? Nå, jeg fisk har vi. Jeg vil se, om, hvad hedder det? Jeg vil se, om når penge stopper med at give penge. Nej, det var ikke nok. Men jeg kan lige kigge, hvor mange, mange fisk og sådan noget, vi har. Hvordan vil du vide, det har stoppet, Martin? Der er okay. Også en mindmål. Vi har to stykker chicken drumstick, et stykke bright megalodon, fem stykker pork, to stykker burnt snake, et stykke burnt pork, et coral, cooked coral wind splash, et cooked megalodon, og tre... Jeg vil gøre hver eneste ting, jeg bare hører, hvor meget det er. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16. Nej, der er sådan en ting. Kan vi så godt sælge så. Hvor er det nærmeste af spørgsmålet? Det finder jeg ud af, når jeg kommer tilbage på skibet. Der er en lidt mod nord. Men er det den tætteste? Det tror jeg. Hvad larmen kører? Du leder som en fucking, et fucking bil, der dytter. Nej, det er sådan en alarm. In the facility. In the facility. Vi skal bare lige ud, men det kan vi ikke rigtig herfra. Jo. Ej, det må vi aldrig ud. Ej, lige ud lidt til venstre dog. Lidt til venstre, siger du, så bare i venstre. Oh. Jeg vil så sejlede igen. Så skal jeg starte med at spille musik, jo. Ja, det er lidt ærgerligt, når man vil gøre det. Han er en sang, jeg vil lade gøre. Der. Jeg går ned over dig. Hvis der er så, jeg går og holder. Det er der ikke. Nej, vi skal ikke. Vi skal mod Sydmarten. Nej, vi skal mod Nord. Fuck, det er bare fordi, jeg kiggede omvendt på den. Ja, okay, fuck mig. Mod Nord. Fej mod nord, dej mod nord, min ven, der er ingen, der har drejet. Jeg drejer. Nej, nu drejer, vi spiller. Kom på graderne, de holder deres sanity op. Du. Bare lige ud nu. Ja. Bare lidt mere til venstre. Ja. Bare lidt mere den ene vej. Ja.
Hey Martin, er du klar? Se, vi fik jeres skibene sådan i der. Ja. Åh, det var ikke det. Det er nok det, vi kan købe. Det der, synes jeg. Købe hvad? Det næste ting. Nej, ikke i level ting. Men hvem tager den? Nej, jeg tror, vi finder den godt. Jeg tror, du vil tage den. Ah, just a scratch. It is but a scratch. Fuck. Der er nogen, der putter noget forkert herind. Fuck ja. Det er det, okay. Jeg skulle lige af med det, for at kunne få alt på, okay? Det er der problemet. Så tænker jeg aldrig, at jeg er på andre end selv. Ja. Og ved du hvad, det er okay med. Det er også fint. Der mangler et, der er et stykke burnt toast. Jeg skal tænke på... Der mangler. På the one. The one and true love. Nå. Når man burnt toast, kan man aflevere rum til ham? I ved det ikke, at det er så langt fra, hvad hedder det, at de her penge ting er færdige, fordi vi lige får den der ting derfra. Du var fucking tæt på at komme, jeg kom i 20 med hende. Reaper. Ja. Man får godt nok meget af det. Skal vi brænde vores skib ned? Like golden times. Like golden times, fordi like jeg golden har times, noget. Au. Åh, hvad for det? Nej, det er ikke, mens jeg har noget. Fartal! Han har mad, så jeg kan spise noget, så han ikke gør, mens jeg... Men da vi kaster dem, jeg har. Det er ikke helt det, der er. Nej, kom til at kaste den forkert, okay? Der er en anden på mig. Så går jeg hen i der, så brænder du igen. Åh, jeg kan købe den der ting, jeg har ikke engang. Some company at last. Oh, jeg er ikke lige 25 endnu. Hva? Jeg er ikke lige 25 endnu. Det er smukt, hva? Jeg kan købe dem bare, fordi der er ikke så mange af dem her. Come to visit all sons. Er der kun én ting ad gangen? Nej, der er tre ting ad gangen. Eller, jeg fandt en lille ting mere. Det er smukt, hva'? Det er nu, vi skal tage fladet, ikke? Og så sælge det. Jeg har en kørespulle. Skal jeg kaste dem på dem? Du kan ikke kaste kørselspulet lige ej. Det kunne være sjovt, hvis man kunne. Hvorfor? Det kan faktisk ikke nogen mening. Altså, det er selvfølgelig, hvis de er lige så tunge som almindelige, hvad hedder det? Bullets, ja, det er jo ikke kuldstøde lortet, Mikkel. Nej, nemlig, men altså, man kan jo godt lige, sådan bare kaste den sådan, måske med to hænder, bare lige. Men det skal jo rammes med en vis hastighed, for at et curse kan blive imbued en fucking silver. Nå, sådan, det er sådan, det fungerer. Ja, I know curses. Jeg bruger dem dagligt. Jeg bruger dem dagligt. Jeg er en curse. Det siger vi bare i dag, hva'? Nej. Jeg drikker noget øl til det her. Nej, noget grog. Gik du på bord på skibet for at hente noget øl og gå tilbage igen? Nej, jeg havde aldrig noget i. Jeg ved ikke, hvor gammel det var, mand. Nej, jeg havde også noget. Gammel lappen. Skål! Det er nytårs, det er nytårsaften i 60, nej, i 60, det er Sierpips, ja. Nå. Den prøver at sejle væk for os. Den prøver at gå væk. Nej, I er deroppe! Jeg tænkte, hvor fanden kommer det fra? Om bagfra. Jeg kan komme op, fordi jeg er fuld! Jeg kan komme op, fordi jeg er fuld! Jeg har taget, hvis jeg ikke står over mig selv. Shit, boys, jeg kan komme op vandet! Together in the end of morning. Ja, fuck, jeg er lidt faldet af. Det her er fucking nytårsaften, det her. Det er ikke aften, og det er ikke nytår. Oh, nej! Der var en mast.
Jeg er fuldt tak op, for jeg kan lave et ordentligt hop. Sådan der. Tænk hvis der er noget skib, der kommer og sejler noget forbi, og tænker, hvad fuck foregår der? Så skal vi hoppe på det skib. Ja, tag det skib og skal væk. Captain! De kommer på livet. Nå, så synger vi, boys. Titanic, mand. Farvel. Prøv at se, jeg kan lige... Det er på en enhjørning, der kommer til at... Jeg kan lige enhjørning, det er bare den sidste, der kommer ned i vandet. Nej, der er også noget nede i træet. Den ser ked af det, hvad? Vi sender et off. Farvel. Hey, hvor er Jol? Jol! Jol, hvor er din båd? Kan du være best goddamn pirate I've ever seen? Keep sunk and save his debit card. There's lost. Nå, så er det tid til at komme på eventyr. Where to, boys? Where to now, boys? Det skulle være en challenge. Only Yola challenge. Only Yola challenge. Fisker. Det er fedt, der fisker, men ikke rigtig se, hvad der sker. Ej jo. Og det er en stor krabat, ser jeg, nu hopper han over. Stor krabat. Lige der, kom så. Hvad gør vi, hvis vi finder en mækkelter? Kæmmer vi bare til. Hvad er den? Fisker den. Kan mækkelteren op? Vi trækker den op på båden. Vi har også nye båder. Vi sejler mækkelteren i stedet for. Hey, der er en fisk, der fanger. Det her, det er virkelig parat shit. Ja, det er det, hvad hedder det? They call us the Pirate Lords. Pirate Legends. Hey, vi er tilbage. Reaver side out, boys! Back at it again! Ja, det er Reaver side out. Hey, der er en anden jol. Hvad? Der er en anden jol. Vi har fået noget skib, dreng. Jeg er på jol. Vi har fordoblet vores skib. Vores flåde, mand. Vores fucking flåde er blevet større. Vi kunne også bare tage den der, den ser mere mindre bit op ud. Hvad er den her, Martin? Hvad er det, den her, hva'? Vi skal se, om den har noget booty. Nå, jeg har noget booty, ja. Hvad er det, der ligger der ned? Hvad er det her? Nå? No. Der ligger sådan en ting. Gør det ikke, vi har? Hvad er der booty? What's the booty? Der er et stykke fisk! Tre! Der er kugler! Det er med vores tæppebåd. Vores flåde er blevet dobbelt så stort. Hey, hvad fuck er det der? Hvor sejler I hen? Nej, det var bare et stykke vand. Jeg vil hen til den her ø, der er hen til venstre. Men... Jeg drejer alt det, jeg kan. Det er derfor, jeg bare hopper på den båd der. Nå, der blev... med de her langsomme båd, ikke det mere. Jo, det er her en flåde. Og jeg fik penge. Jeg giver også 90. Fuck, vi er rige. Work. Vi har købt en ny flåde. 90 mere! Det er det, der er vejret! Jeg tror, den her sejler lidt lort på grund. Den sejler hurtigere, er der vildt. Jeg tror, den sejler lort, fordi den er mindre smadret. Altså, bare var det, fordi du er bedre. Den bliver ved med at dreje til den ene side! Ja, ikke? Når vi over til den der ting der? Ja. Den der, hvad hedder det, ting der, man er på i? Ja. Hvad fuck var det for? Det er Mechelons ting, okay, måske. Nå, der er der fucking vej. Hvad
10.90. 10.90, det var det, 100, 100 fucking guld, mand. Hvor mange joller kan vi få for det? Hvordan kan vi udvide vores flåde, mand? Og fuck, hvor galt mig, altså. Vi har kigget på ikke 2 sekunder i jorden, så er der hjemme på vej, den vej. Okay, det er ikke nem, Martin. Det er meget nem for mig. Bitch, jeg er vant til det. Jorden er for os lige ny, han er lige blevet en ny kapitel. Det er ret lidt svært at gøre det her i her, som det er i virkeligheden. Hvad er livet? Jeg kan ikke se, er der... Ej, så langt væk er jeg heller ikke fra. Nej, det er du ikke. Vi snart hen med den seje ting. Yes, og 900! For fanden, hvis jeg startede med sådan 200.000 til at starte med i dag, og nu er jeg 380. Jeg har 400. Jeg er 1,2. Fik 100 mere? The money just keep coming, boys! Oh, jeg fik en commendation der, 100. Hvor er 90? Jeg er snart level 23. Jeg er 24. Jeg er halvvejs. 90 mere! Fuck, den går lidt op ad hver gang. Bare lige sådan en pivpær. Når det kun er 90, så gør den, ja. Er du snart? Kom så sejn! Sejn! Fuck, jeg vidt! Er det? Ah, yeah. Ja, det er også. Jeg er klar. One plate. One plate. Jeg overhælder dig. Det er lige her, mig. I'm here. Ja, det... Du er på høj. Yeah. Yeah. Endelig. We need a new ship. We burned down our old one. Det var for we were too powerful. Nej, det er jeg ikke, der kan bare gøre. Fuck dig. Hey, I made it. Oh, fuck, I'm stuck. I'm stuck. You want it? You want it? What the fuck is this? Come up. Come up. Help me. I don't care. Let me come up. Oh, hey, man, crypt shit out. That is Sea Dogs. Jeg køber hans ting. Køber også alt det, hun har. Hvad man køber mere? Åh, jeg kan ikke købe mere. Hey, jeg bruger noget af deres tøj. Hey, man kan blive her. Kan vide, om der er et eller andet, man kan læse, så man kan få nogle kommentarer her eller andet sted? Det er der. Er det ikke på den her, tror jeg. Ved jeg ikke. Det kan godt være. Maybe. Jeg synes altid, de plejer at gemme sig, så. Hey, der er festet, mand. Jeg kan feste. Vi er rigtig fucking pirater nu. Du ved godt, her nede under det der, hvor man er i det her chat. Ja, når man spiller PvP. Det er rimelig cool. Åh, jeg vil have spist væsken! Det var så ind til fisk, men jeg vil ikke bare spise den. Og så var det et stykke hej, men... Og hej, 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 fisk. Det er jo rimelig vandet at dø her, så kan vi ikke komme tilbage. Ah! Ah, farvel, bitch! Jeg er klar på korn. Hvad med dig her? Fuck hu, Jonathan. Fuck af. Det minder mig om det gang til du brænger din hånd. Det gør jeg, ja. Det minder mig bare om dengang. Er du brænger din arm? Og fordi jeg er sådan en mand, så troede jeg, det var en forstuning. Fordi du er dum, ja. Nej, det er bare at være stærk. Ah, shit! Ah! Oh, what? Gør? Med mig falder du ned? Siger det bare. Fordi en brækker arm er ingenting! Ingenting, hør du mig? Og ja, parkour. Pæst parkour i world. Jeg faldt ned. Ah, fucking lort. Fuck. Jeg er nede en jord, sådan. Sæt dig fucker bitch. I ain't a unit, sådan. What? Hva? I don't know. Hvad er det her? Do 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 do.
Yes, der er mad i de her kister, boys! Vi er rig! Fucking rig! Det giver du mig væk, lille bukkermester. Der er også skyder kugler af stedet, der han står. That's me. That's me. Oh fuck, dude. Hey, kan man komme kommer ind et eller andet sted? Nå, okay, jeg kommer bare ind til et sted, hvor man kan købe. Na. Man kommer op igen. What the fuck is that? Der var den her fucking mermaid. What the fuck even is that? I'm a mermaid now. I'm a mermaid. I'm at the ship. I am a mermaid now. Look at me, I'm the merman now. Like, what the fuck you want that? It was that. Look at me, I'm the merman now. I'm the mummy troll now. Mummy troll. I'm the mummy troll. Mummy troll. Hey, fuck, jeg har faktisk købt, jeg har næsten købt alle, hvad? You know what? Jeg har næsten købt alle gunsene, så hvorfor ikke bare købe resten? Oh, no. Er det, jeg kan købe, hvad? Og den her, den er try unfun sea dog cut. Det er sådan som ikke sej ud. Tak. Men det kan jeg ikke få. Vi er ikke højt nok med sea dogs. Try unfun sea dog cutlass. Skill swashbuckling sea dog combination skal du have. Det er så mega fedt dog. You'll need that to get it. I don't know. I know. Nå, alle fire. Ja, alle fire. Jeg er værd shit. Var der nu lige snakket ind i spillet? Ja, du er bare shit. Jeg trykker nok. Jeg snakker nok, inden jeg trykker alle fire. Ah, jeg kaster fucking jeg kaster fucking explosives ned på det havfruen. Fuck dig, havfruen. God ændring på en god stream.